Ja, jeg er ved at vågne op. Jeg kan huske, at jeg var med i en lille gruppe, som vi var sådan nogle forskellige ledertyper fra nogle af de åndelige bevægelser, inklusiv Søren Hauge og jeg og Sten Landsø. Vi mødtes med en gruppe præster, og vi lavede sådan en form for dialogarbejde over 3 år. Og så kan jeg huske, at det allerførste møde, der sad vi sådan meget og sådan i en 3-dialog omkring, at nu skulle kristne og ikke-kristne snakke sammen. Og jeg synes, det gik så langsomt. Og så sagde jeg, nu må vi have noget mere fart på, fordi udviklingen på jorden, den går langt, langt hurtigere end det. Det med, at vi bliver enige om, at der kun er én Gud, og at det er en universel form for religiøsitet, vi skal forholde os til, det bør vi have overstået hurtigt. Fordi nu skal vi til at forholde os til alt det nye, der kommer. Så skal vi ikke blive ved med at kæmpe med de gamle skillelinjer mellem religioner og ny religiøsitet og kristne og alt det der. Vi må være en mere voksen form for menneskehed, fordi nu skal vi til at forholde os til mange nyheder, der kommer udefra. Nye åndelige impulser, nye forståelser og et nyt spirituelt verdensbillede. Og der tager vi et af emnerne op i aften omkring, hvor kommer vi fra, hvem er vi, og måske kunne da gå videre og sige, hvor skal vi hen. Min åndelige skoling, den ligger jo især i teosofien, fra jeg var 21 år ind i den loge, hvor også Marianne Hardy og Preben Sørensen har været. Og lad os starte med grundforudsætningerne, som vi kender fra teosofien og for eksempel Bailey Martinus. Og derefter så går vi over i regressionserfaringer, hvor jeg trækker nogle ting frem med den lange rejse. Det er engle, verdenerne, som kan mixe ind i menneskeverdenerne. Og hvad med alle de mennesker, som er det, vi kalder almindelige mennesker, hvor kan de komme fra? Og så, det bliver nok efter pausen, udvider vi lidt mere med større forståelse omkring lysuniverser i forhold til menneskeheden og jorden. Og lidt mere om, hvordan må det nye spirituelle verdensbillede bliver. De fleste vil jo gerne være i en tryg verden, der hedder, jamen det ved vi allerede, det er teosofien, eller Bailey, eller Martinus. Men når vi går ind i en ny tidsalder, så må vi også forvente, at verdensbilledet udvider sig. Og det vi så kan komme ind i aften, det er ligesom nogle antydninger inden for det emne, som vi går ind i. Når jeg har refereret lidt, så vil jeg bruge lidt tid på hele problemstillingen omkring, hvad vi måske kan kalde den traditionelle, klassiske teosofi og det nye. Tør vi åbne for det nye, eller tør vi ikke, osv. Og er det nye ren fantasi, eller er det noget, som også det store hvide broderskab går ind for? Så lige først refererer grundmodellen. Den klassiske teosofis grundmodel omkring, hvor kommer vi fra, den kan vi se her. Den bygger især på rodraceforståelsen, at vi starter en menneskeevolution i det, vi kalder den første rodrace, og der er forståelsen, at den var ikke fysisk inkarneret. Den ligger ligesom i de indre verdener og nærmer sig langsomt det fysiske. Anden rodrace får lidt mere kontakt med det fysiske, bliver eterisk, og først i den 3. rodrace, så bliver vi et egentligt menneske, som vi kender det nu, og får fysisk krop. Og hovedparten af menneskeheden kan vi så genkende på den måde. Og der vil man traditionelt gå ind i, hvornår startede du? Var du med i Lemurien? Var du med i Atlantis? Og der kan være mange gode historier om alt, hvad vi lavede i Lemurien og på Atlantis-tiden, og så videre, så videre. Bag det er der en forståelse af, at sandsynligvis har vi været igennem en dyreevolution på et tidligere tidspunkt, og specielt Leadbeater og Annie Besant var meget inde på, at det er foregået i den gamle måne, forstået på den måde, at den nuværende måne er et klodelig, som tidligere har været beboet, også helt fysisk, og i den beboelse der var der et planterige og et dyrerige. Og at nogle af de ældre sjæle, inklusiv Leadbeater og Annie Besant og mange andre de gamle teosoffer, de faktisk startede deres udvikling her, og eventuelt blev mennesker allerede i den gamle måne, på den gamle månetilstand for mange millioner år tilbage. Og så går forståelsen videre på, at dem, der nåede at blive menneske
allerede i den tidligere planettilstand, de koblede sig så ind i menneskeevolutionen på på senere tidspunkter. Det vil sige, de behøvede ikke at gå igennem første roderace og anden roderace, men koblede sig eventuelt på i den tredje eller den fjerde roderace. Det er sådan en grundforståelse, og alle, der sådan er, skal vi kalde det, uddannet opdraget i den klassiske teosofi, de forholder sig til udviklingen på den måde. Så kan vi gå til Alice Bailey, som har sådan lidt af det samme syn, men egentlig mere på den måde, at hun, altså Vaikuola-Bailey-kombinationen, gør ikke særlig meget ud af, hvor vi kommer fra, men lægger i hvert fald nogle elementer til, og det grundlæggende element, der bliver lagt til, det er, at vi kan komme fra første solsystem. Og der er antydning af, at det er 25% af menneskeheden, der kom fra første solsystem, og der, hvor han især nævner, det er den jødiske race, hvor han siger, kernen i den jødiske race, de blev udviklet som mennesker i et tidligere solsystem, der især arbejdede med tredje stråle, og det vil sige konkret intelligens, aktiv intelligens, og det er derfor, at de har så højt udviklet en intelligens. Og herfra kan man så kobles ind som menneske. Også lidt af den samme antydning, så har man ikke startet forfra, så kobler man sig ind på et eller andet tidspunkt. Men når man læser Bailey for at søge at få en forståelse af menneskets fortid, så kan man bare se, at det interesserer ham ikke særlig meget. Og vi kan ikke få meget mere forståelse omkring det tidligere solsystem. Jamen, hvad er det? Fordi hvis nu vi tager rent astronomisk og kigger på, hvornår startede vores solsystem, det startede for minimum 5 milliarder år siden. Hvor har så det tidligere solsystem ligget? Og der kender vi jo hele forståelsen, at før et væsen, inklusiv et planetvæsen eller et solvæsen, inkarnerer, så har det jo haft en længere periode i det, man kalder Brahmans nat, eller svarende til mellem 2 inkarnationer, som mennesket har. Og før det bliver fysisk, så løber det der igennem kæder og runder osv. osv. Så hvornår skulle vores sol have haft en tidligere inkarnation? Big Bang, 13,6 milliarder år, tror jeg den sidste teori hedder. Det er ligesom om, solen kan jo ikke have nået at have haft en inkarnation tidligere, inden for vores manvantara, inden for vores, den del af udviklingen fra universet, som vi kan overskue, og som astrofysikken kan overskue. Så holder den, eller er hans terminologi omkring et tidligere solsystem, gælder den virkelig bare et eller andet, vi ikke forstår? Måske et andet solsystem, som vi bedre kan passe ind i tid, men som repræsenterer de kvaliteter, den form for udvikling, som han er inde på. Og det vil sige eksempelvis, at den jødiske, eller hovedgruppen i den jødiske race, kommer fra et andet solsystem, hvor man især har lagt vægt på udviklingen af den mentale intelligens. Det kan man godt forholde sig til, fordi det kan passe ind i, hvad vi kender fra astronomien. Det er tidsmæssigt, så kan det lade sig gøre. Men et tidligere solsystem kan stort set ikke lade sig gøre. Så hovedindtrykket, når jeg læser Bailey på det punkt, det er, at der er et eller andet, som han ikke vil sige. Og det kommer endnu tydeligere frem, når han taler om en indre runde. En indre runde, det er i bogen Treatise on Cosmic Fire, omkring side 780. Der har han 1,5 side, hvor han skriver, at mange kommer fra en indre runde. Og de er som hovedregel lidt højere udviklet, og sådan lidt antydninger af, hvad er det? Det er da stjernemennesker. Det må da være nogle væsener, der kommer fra lysuniverser, eller en anden form for udviklingslinje, der ikke er menneskelig. Og det kunne være måske en vis del af jordens befolkning, der kommer derfra. Så lukker han igen, og så kører han videre. Men Kim og jeg har diskuteret lidt og siger, og Kim, det var ham, der først sådan faldt over det, og siger, det er utrolig spændende. Hvorfor skriver han ikke mere? Fordi der, altså Kim Petersen fra Aalborg Teosofisk Forening, at jamen, han giver dig jo ret. Der ligger det. Og så bliver det lukket af. Så det er ligesom om, der er nogle huller, og der er nogle antydninger, og længere kommer vi ikke.
Når vi så kommer til Martinus, så kan man se, at Martinus er relativt åben for, at der kan ske en overførsel fra planet til planet. Han er inde på, at når for eksempel jorden nu udvikler sig meget hurtigt, så er der en del af mennesket, der ikke kan følge med, og de bliver overført til andre planeter. Og så har vi pludselig brudt the ring pass not. Så kan det lade sig gøre, at der overføres mellem planeterne. I den klassiske teosofi har vi også brudt det inden for vores solsystem. Der er man helt bevidst om, at vi kan godt flytte rundt inden for vores solsystem. Martinus' antydningerne, de går helt tydeligt længere, fordi der taler han jo også om, at dem, der er svært ved at følge med, nu, det bliver jo fysiske planeter, de skal være på. Så han er helt tydelig inde på, at vi kan også komme fra andre solsystemer. Internt i instituttet, da jeg kom der meget omkring 1970, der var der sådan snak om, at Martinus skulle have røbet, at han lagt mærke til, at i 60'erne inkarnerede der relativt mange fra andre solsystemer til og andre planeter til her i København. Og at der var især 2 typer. Nogle var ret højt udviklet, og nogle var ret lavt udviklet. Så kan vi så begynde at kigge i 60'erne. Hvem er født i 60'erne, og hører du til den ene eller den anden kategori? Eller? Men Martinus gør ikke særlig meget ud af det, men det er ret tydeligt, at hans verdensbillede, den har brudt den der, skal vi kalde det, heliocentriske måde at opfatte det på, som teosofien har. I kan huske det her med, før Copernicus, det var geocentrisk, vi var centreret omkring jorden, det var det vigtige. Så kom det heliocentriske verdensbillede, nu var det solsystemet, der var det vigtige. Og nu i astronomien, så er vi jo helt tydeligt inde på, at det er galaksen, der er det vigtige. Eller galaksehobe, osv. osv. Så der ligger en bevægelse, som vi så også må prøve at gå ind i inden for det spirituelle område, og få brudt et heliocentrisk verdensbillede, og se, jamen, hvor stor er verden, hvad sker der af udvekslinger og udviklinger i det store univers. Så vil jeg kort komme ind i, det var min baggrund, da jeg startede i 1978-79 med at lave regressioner. Den allerførste regression, jeg lavede med en anden person, det var en, der var vant til at gå tilbage i tidligere liv. Der går der 5 minutter, så begynder personen at snakke om, at han er på en anden planet. Og han beskriver en højt udviklet civilisation, og den er så højt udviklet, at det svarer lidt til, hvis vi går måske 500 år frem i tiden, meget, meget avanceret teknologi. Og jeg sad jo der som teosof med store ører og siger, hvad er det her? Ikke fordi det var fremmed for mig, at det kunne lade sig gøre, men at få det så konkretiseret, at det faktisk ligger som en hukommelse i den person, jeg sidder overfor. Og hvor man kan flytte lidt frem og tilbage i tid, og hvad skete der, osv., og hvor det virker lige så konkret og logisk som al anden regression. Så og jeg vil lige sige, inden da havde jeg faktisk haft en speciel oplevelse, som bragte mig på sporet af det. Jeg sidder hos en clairvoyant spiritistmedie, som har meget med rumfolket at gøre. Og jeg kan se i mine bøger fra 4. klasse, der havde jeg læst en bog om UFO'er, og jeg havde siddet i tegnetimerne og tegnet UFO'er og alle sådan nogle ting, så det har ligesom været en interesse. Og så den her clairvoyante spiritistmedie, hun havde kontakt med rumfolket, de telepaterede til hende osv., og så sidder vi og snakker om det, og pludselig så siger hun, nu er de her. Og det betyder for hende, det er, så ser hun dem som æteriske skikkelser i stuen. Men det, der undrer mig, det var, i det øjeblik, hun siger, nu er de her, så kom der en kæmpe glæde sådan fra hjertet, og så lyder det inde i mig, mine brødre og søstre. Og jeg var sådan helt overrasket, fordi jeg tænkte jo tilbage på min UFO-litteratur, om der er nogle Venus-beboere, kan vide, om de en gang imellem kommer og vil besøge os, og så videre, så videre. Og så kom det helt anderledes indenfra, mine brødre og søstre. Men det kom på den måde, at det sagde, jeg er en af dem. Og det var sådan, nå. Altså som om, vi er en del af et interplanetarisk netværk, broder- og søsterskab. Jeg er egentlig slet ikke jordbord. Det var meget stærkt og meget sigende. Men jeg havde ikke nogen teoretisk ramme at bygge det op på. Men hvis jeg ikke er jordbord, hvad så?
Men følelsesmæssigt, så er det ligesom det brød ind i noget omkring, at planeter er ikke så lukkede universer, som vi tror. At der er netværk af væsener, mennesker, som kan være mere på kryds og tværs af planeterne, og at jeg er en af dem, som kan være på kryds og tværs af planeterne. Det vil sige, et eller andet sted dybere inde i mit eget åndelige væsen, der var jeg en af dem. Og det må jeg jo så bare forholde mig til, men kan ikke rigtig putte det ind i noget skema, og hvad så, og hvorhen, og hvad med alle rodraserne. Jeg tror ikke, jeg har hygget mig med letbitter i den gamle måne, og så videre, så videre. Og så går der så cirka 2 år, så begynder jeg at arbejde med regressionsterapi, og laver så terapeutiske forsøg med cirka 25 mennesker i over 2-3 år, og jeg kommer selv tilbage og oplever masser af ting, og ud af det, der kan jeg se, at det grundlæggende billede, det er, når du er her, for eksempel 1980, går langsomt tilbage, så pludselig, så sker der et skift. Det vil sige, når du går langsomt tilbage, så kan du følge historien. Jeg er historiker fra universitetet, så jeg synes, det er altid spændende med regressionsoplevelser, fordi så kan jeg jo se, så nu er vi i Romerriget, hvordan var det? Nu er vi der i middelalderen, hvordan var det? Og så videre, og så videre. Og det passer nogenlunde historisk. Man kan også begynde at få Atlantis, i hvert fald Atlantis periode, oplevelse af den type bevidsthed, der var på Atlantis. Og så pludselig så kommer der et brud, og så kommer personen ikke længere tilbage. Og det er typisk 20.000 år tilbage, eller 100.000 år tilbage. I den periode, fra 20.000 år til 100.000 år, der kommer brudene hos de fleste, jeg har haft meget langt tilbage. Og når man går længere tilbage, helt andet. Og nu tager jeg bare lige den korte, det er et helt andet univers. Og det må jeg så forholde mig til, og kan se, at det er lige så virkeligt, om en person oplever sig fra en anden planet, eller fra den her planet, opleves lige virkeligt. Og mange bliver meget overrasket over det. En af dem, hun var inkarneret teosof, har aldrig tænkt på andre planeter og alle de der ting. Og så ryger hun tilbage. Hun arbejdede med et bestemt tema, og går lidt tilbage, måske cirka 20.000, så det går længere tilbage, så oplever hun, at hun er på et hospital, hvor hun er sådan helt overrasket, hvad er det? Nu var jeg jo tilbage i primitiv Atlantis, og i hvert fald ret primitiv bevidsthed. Vi kender i hvert fald den der model med, at der er ikke så meget intelligens. Det er mere følelsestilstand osv. osv. Men her kommer et brud. Højt udviklet teknologi. Og så siger hun, det er ikke her på jorden. Og vi er meget, meget, meget længere tilbage. Altså mange millioner år tilbage. Og det var sådan, hun kunne ikke rigtig forholde sig til det, fordi det passede ikke ind i hendes teorier. Og der er ikke andet at gøre, bare så sige, hvad oplever du? Og så må hun så bare erkende, at jeg oplever, at det er en anden planet. Jeg oplever, at på den planet er der meget, meget avanceret teknologisk set. Og jeg kommer ud fra det og det. Og det var sådan den typiske historie, som kunne komme ud af det. Ud af det, så begyndte jeg så at skrive bøger om for eksempel den lange rejse, som også indebærer nogle af de ting, som jeg kommer ind på lidt senere med. Hvilken udvikling kan man så have, før man kommer til jorden? Og så på et senere tidspunkt, cirka 10 år efter, der mødte jeg Yvonne, min kone. Det er hende, der har malet de billeder her. Og det viste sig, at hun var clairvoyant med speciale i at kunne fortælle andre mennesker om deres tidligere liv, om deres formål i den her inkarnation, men også hvor de kom fra, og deres formål med at være på jorden i det hele taget. Og da hun startede med det, så var jeg spændt på, kan vide, om hun kan bekræfte det, som vi oplever i regressioner. Og det viste sig, at det kunne hun fuldt ud. Det er helt det samme verdensbillede, helt de samme forståelser, der kom ud af det. Uden du har fortalt dem? Ja, uden hun vidste særlig meget fra mig. Så før jeg går ind i, hvad man opdager med det her, så vil jeg lige tage problemstillingen frem. Når man bryder det klassiske teosofiske verdensbillede, så må man forholde sig til, er det så illusioner, eller er det virkelighed? Og
der har jeg jo så forholdt mig til at diskutere med mennesker med en klassisk teosofisk baggrund ved jævne mellemrum. Og en af dem, det er en af klodens største eksperter i Alice Bailey, Michael Robbins fra The University of the Seven Rays i USA. Og han opdagede ret hurtigt, at jeg deltog i hans uddannelse til PhD, kaldte han den, hvor vi sad sådan en gruppe fra 5 forskellige lande igennem 5 år. Og jeg kunne ikke holde min mund med, altså vi kan også komme andre steder fra, og det var sådan lidt i retning af, at hvis jeg holder mig kun til Alice Bailey, inden for det emne, vi snakker om nu, så er det ligesom om, at der mangler noget af friheden. Lidt for meget snak om jorden. Hvor for mig, der har jeg vendt mig til, at universet er meget større end jorden. Og det er den selvfølgelig også i Bailey-bøgerne, men det er primært solsystemet. Og der manglede noget storhed inden for det emne her. Så jeg kunne ikke holde min mund, og så kom der jo mange diskussioner med Michael Robbins, og vi blev enige om, at jeg holder et foredrag for ham og gruppen. Og der tog jeg 10 punkter. Hvad tyder på, at alt det, jeg snakker om her, er rigtigt? Og så da jeg var færdig, så siger Michael til mig, at jeg må erkende, at du har en meget stærk argumentation. Og så siger han, det er ikke fordi, jeg har noget imod det, fordi det er klart, at når der kommer en ny impuls og en ny tidsalder, så må Alice Bailey udvides. Jeg vil bare sikre mig, at det ikke er, skal vi kalde det, illusorisk, altså nogle spintanker, men at det er, så siger han, for mig, der skal det være logisk funderet. Og det er der ikke nogen problem i. Altså jeg har meget nemt ved at kunne se logikken i det, fordi det er jo ikke sådan, at vi fløjter rundt fra planet til planet. Der er en logik i, hvornår du er det ene sted, hvornår du er det andet sted, og der er altid runder. Så det svarer lidt til, at vi har en teosofisk runde her, at vi kan operere med, at der er mindre runder. Så går der et halvt år, så siger Michael Robbins til mig, at jeg har en tendens til at give dig ret. Og det skyldes faktisk en helt bestemt ting, og det er i Treatise on Cosmic Fire og et andet sted. Der står der noget omkring, når vi er som menneske udviklet til mellem 5. og 6. indvielse, så fortsætter vi af det, man kalder de 7 veje. Og det er sådan set, hvad laver mestrene, når de ikke gider være mestre her på jorden mere, så har de 6 andre muligheder. Men det, der står der, det er, at de veje, som vi så vælger, og som fører til Sirius, og de kan føre videre ud i hvert fald forskellige andre solsystemer, og de kan også føre videre ud i det, vi kalder den, hvorom intet kan siges, altså den kosmiske logos. Men der står sådan lige en nøgle, at de veje, som vi så går eller udvikler os videre ad, er de samme veje, som vi kom ad, da vi kom til jorden. Jeg siger, hvad er det? Der har vi igen som om, og det er det, Michael Robbins så pludselig opdagede logisk. Det virker som om mesteren Dvalkul faktisk antyder, at vi kommer ikke fra jorden, ikke engang fra solvæsenet eller Siriusvæsenet, vi kommer fra den kosmiske logos, eller eventuelt Siriusvæsenet, og er udgået fra den kosmiske logos som det, vi kalder monader, og gået igennem forskellige runder, kommer til jorden, så vikler vi os tilbage igen i en højere spiral, og vender i princippet tilbage til vores udgangspunkt i en højere spiral, som ikke ligger på jorden, heller ikke ligger i solsystemet, men ligger i et større system, enten Sirius eller den kosmiske logos. Så der er pludselig den her åbenhed. Så er der en anden Bailey-ekspert, som jeg også vil sige nok er en ud af 10 eller 20, som er største eksperter i Bailey. Han er franskmand, og ham har haft flere diskussioner omkring Bailey i forhold til, kan vi åbne verdensbilledet på den måde, som jeg hævder, man kan. Og når jeg snakker om Bailey-eksperter her, så er det sådan noget med, hvis du tager Michael Robbins bog, Treatise on Cosmic Fire, og du tager ham fra Frankrig, Treatise on Cosmic Fire, 1200 sider. De bøger, de er slidt op. Jeg har aldrig set bøger, der kan slides op, som det de gør. Stort set hver side, der er der understregninger med gult eller blåt eller grønt,
Og så kan man se, hvordan siderne, de næsten blev helt tynde, så mange gange har de bladret i de der bøger. Mike Robbins for eksempel, han siger, det er den tredje bog, jeg slider op. Altså tredje gang, han har arbejdet sig så meget igennem Treatise on Cosmic Fire, at nu er den kasseret, så man starter på en ny. Og franskmandens, den var gået helt op i limlingerne osv. Så det er sådan virkelig eksperter i det her. Ham fra Frankrig, han, når jeg diskuterer det med ham, så siger han, jeg er slet ikke i tvivl om, at jeg kommer fra et andet solsystem. Og jeg er slet ikke i tvivl om, at Alice Bailey også ved, at vi kan komme fra, eller ikke Alice Bailey, mesteren fra Valkulle, at vi kan komme fra andre solsystemer. Så siger han, hvorfor tror du så, at det ikke er nævnt hos Alice Bailey? Og hans svar, det er så, der var rigeligt for disciplene at lave fra 30'erne, 40'erne, 50'erne og videre, bare absorbere alt det, som kom igennem Bailey. At først når det har absorberet bedre, er det en god idé at åbne for noget mere. Så kan jeg give et eksempel, hvor jeg sidder en dag med en, som hævder, hun er disciple af Dvalkul, og en visker Dvalkul i noget i ørerne. Og så siger jeg til ham, så lad os lige kontakte Dvalkul. Fordi problemet med Bailey i forhold til vores emne her, er, at Bailey ligesom understreger et par gange, at der er den her ring pass not omkring jorden, og du kan ikke komme ud af den, før du ser det en viden. For en ting er, at den bare efterlader huller, men hvorfor skal han lige understrege det et par steder, at vi ikke kan forlade jorden, før vi ser det en viden? Så jeg spørger ham så, hvorfor gjorde du det? Så kom han med et meget ejendommeligt svar, som i hvert fald overraskede mig. Han siger, jeg gjorde det med vilje i 30'erne, fordi det viste sig, at i 1930 var der en voksende gruppe eller netværk af disciple i USA, som opdagede, at de kom andet sted fra. Og da de opdagede det, så begyndte de at finde ud af teknikker til, hvordan kan jeg hurtigst muligt komme væk fra jorden. Og siger, det var en forkert måde at forholde sig til det på, fordi deres opgave var på jorden. Og han ønskede ikke, at det skulle brede sig, at folk begyndte at blive for optaget af, at de kom andre steder fra, med den konsekvens, at så gad de ikke være disciple på jorden. Hvorfor i verden skal vi være her på jorden, hvis det er meget nemmere et andet sted? Og så siger han, så lukkede jeg døren til det. Og så spørger jeg jo så, hvad så nu? Er du klar til at åbne den igen? Og så siger han, nu er tiden en anden. Folk er blevet mere modne, og så har han ikke noget imod, at det kommer frem nu. Så går jeg tilbage til en meget spændende forsøg, som jeg lavede med Kim Petersen fra Aalborg. Kim, han var meget optaget af solsystemet, og meget optaget af Mars især, og udviklingslinjen fra Mars til jorden. Og siger, det kan vi godt lave et forsøg på, men jeg er altså meget optaget af det her med, hvad siger mestrene om stjernemennesker og den slags. Så vi blev enige om, at vi kobler bare det der forsøg sammen. Og jeg bruger så en ekspertise med, som guider og så videre. Og så starter vi med at sige, nu beder vi hierarkiet om at sende en ekspert i menneskets evolution. Og så går der sådan 10 sekunder, og så kommer der sådan en feminin kvindelig mester, som åbenbart er den ekspert, de vil sende. Og så siger Kim, så oplever jeg, at nu åbner hun døren ind til jordens Akasha-kronik. Og så bliver det ligesom åben, og så kan vi så gå ind i nogle forskellige lag. Og den første halve time, der var vi uden for jorden, men i solsystemet. Og det var noget med Mars og Jupiter og alt muligt andet. 4 milliarder år tilbage. Og det var simpelthen så kompliceret, at jeg fik sådan en fornemmelse af, at hvis man er mester og skal forstå udviklingen i solsystemet, så er der mange cyklusser, der går ind i et, og planeterne hænger sammen i mange lag. Og det er faktisk umuligt for os at forstå med en tredimensionel bevidsthed. Så man skal ligesom have mange cyklusser, der overlapper hinanden, som går ind i forskellige lag af planeterne, og der overføres bevidsthed på kryds og tværs, men efter nogle bestemte, kan vi kalde det kosmiske regler, som mestrene, som i hvert fald de af dem, der er eksperter i det, kan overskue. Efter den halve time, så var vi endelig kommet til jorden, og vi begyndte at komme lidt nærmere omkring menneskets evolution, hvor vi startede, og så sidder jeg sådan med en voksende uro. Jeg siger mig, den kvindelige mester, hun har slet ikke været inde på, at vi kan komme andre steder fra.
andet end planeter i vores solsystem. Og det er faktisk en før-menneskelig evolution, som vi kan have haft på andre planeter. Ligesom noget kollektiv bevidsthedsstof, der overføres fra den planet og den planet, og sættes sammen på nye måder her på jorden. Og så havde jeg 2 minutter, hvor jeg sådan tænkte, kan vide om alt, hvad jeg har skrevet om i stjernemennesker, engelmennesker, undervist om i overvis, om de her mere universelle udviklingsbaner, kan vide, om vi har bevæget os i en stor tankeboble. Altså, den var logisk, og den kunne holde vand på alle mulige måder, men man kunne også forestille sig, at der er en kollektiv tankeboble, der bare indeholder en masse ting, og den kan vi hente af, men det er en kollektiv tankeboble. Så jeg sad sådan i 2 minutter med, hvorfor kommer hun ikke ind på, at vi kan komme andre steder fra? Så kom der en situation, hvor, skal vi kalde det, en førbevidst Kim, altså et bevidstheds et eller andet, som senere er blevet til ham, vi kender som Kim Petersen fra Aalborg, for 4 milliarder år tilbage. Et eller andet trin før mennesket, som vi har kunne følge i udviklingen og kommer til jorden og siger, hvad skal det så? Går det så ned i mineraleriget og planteriget og dyreriget, eller hvad gør det? Og så sker det, at han pludselig får at vide eller oplever, nej, det zoomer ind i en form for nirvanisk tilstand. Ligesom om den hopper op over hele den der udvikling ned i mineraleriget og planteriget og dyreriget. Og det var også okay med mig, fordi det passer fint til, hvad jeg set i øvrigt. Men vi er 4 milliarder år tilbage. Så med andre ord, hvad har før Kim lavet i 4 milliarder år? Så jeg spørger den der kvindelige mester, hvad har det væsen her lavet i 4 milliarder år? Og hun svarer lidt i retning af, at han har været i nirvana. Og jeg tænkte, og det er der min krise er. Hvad har han lavet i nirvana i 4 milliarder år? Og så siger jeg lidt i retning af, det kan ikke passe. Det er simpelthen spild af evolution med 4 milliarder år i nirvana. Så der må være foregået noget i de 4 milliarder år. Så jeg presser hende, hvad der er foregået. Og så kommer de der, nu enten kommer der noget med stjernemennesker, eller også så må jeg altså stille spørgsmålstegn ved, om det hele er en stor illusorisk kollektiv tankeboble, som jeg og mange andre opererer med. Så jeg sidder sådan med lidt bange anelser og siger, hvad sker der nu? Og der er 2 minutter stilhed. Og så er det ligesom om, at hun skal sådan overveje, skal vi åbne for det, eller skal vi ikke åbne for det? Og så heldigvis, så vi er oppe i det karmiske råd, eller hvor det nu er, hvor meget må de vide. Men i hvert fald, efter de 2 minutter, så opdager Kim pludselig, at nu bliver han guidet ud i Sirius-systemet. Og så kan jeg ordne lettet op. Okay, så er det ikke en nirvana i 4 milliarder år, men der sker noget, og det der sker, det er uden for vores solsystem. Og det, når den kvindelige mester, der er ekspert i det der, ved det, så ved alle mestrene det. Så kan jeg jo så spørge videre, hvad foregik der så i Sirius-systemet i det der 4 milliarder år? Og så får vi lidt af den teosofiske grundmodel, men bare på meget mere komplicerede eller forskelligartede måder. Altså ind på nogle andre planer og planeter osv. Og kun nogle gange fysisk, de fleste gange eterisk og opad. Med andre ord, det som Bailey antyder med indre runder. Og så nærmer vi os nutiden, og den, der nu er tættere på at være Kim Petersen fra Aalborg, han nærmer sig jo nu jorden, og sådan blev lidt mere kompakt som menneske. Og vi er 80.000 år tilbage, og lander på jorden. Og så benytter jeg lejligheden til at stille hende nogle spørgsmål om forskellige ting. Og det første spørgsmål, det er faktisk, nu når vi alligevel har en god snak om det der med 80.000 år tilbage, eksisterede Atlantis, sådan som den gamle teosofi siger? Nogle af jer kender Scott Elliots bog, hvor vi har de 4 Atlantis-kort osv. Og i den klassiske teosofi, der beskriver man jo Lemurien og Atlantis som helt konkret fysisk. Og Atlantis er et kontinent i Atlanterhavet. Nu kender jeg en ældre professor, som er med i The University of the Seven Rays, bor i San Diego i Kalifornien. Og
han hævder, det kan ikke lade sig gøre. Nu har vi, at han er geolog, nu har vi målt Atlanterhavet på kryds og tværs, og alle de måder, vi måler på, siger, der kan ikke have været noget kontinent. Og så siger han, hvad så med en stor ø? Så siger han, jo, en stor ø, hvis man tænker, eller vulkansk ø, eller noget lignende, altså ligesom Tenerife og de der øer. Det kan godt lade sig gøre, men ikke et kontinent. Altså en stor ø, der kommer op og forsvinder igen. Men når vi taler om en stor ø, så er det jo sådan noget med Bornholm størrelse, eller Fyn størrelse, Tenerife størrelse. Eller, ja. Der, ja. Jo. Men der findes faktisk en nøgle i Bailey omkring det, hvor Bailey skriver, at da Atlantis gik ned, omkom et par 100.000 mennesker. Et par 100.000 mennesker, det er jo ikke et kontinent, det er Fyn. Så Bailey er faktisk væk fra den der gamle Atlantis-model. Jeg kan godt lige sige, da den her professor, han holdt sit foredrag i vores nordeuropæiske gruppe her, så var Michael Robbins, han var sådan helt febrilsk, fordi hvis Atlantis-teorien ikke holder, så ryger den klassiske teosofi, og så ryger Bailey. Hvad er der så tilbage? Altså det vil sige, kan vi ikke stole på Leadbeater og Scott Elliott og hans gruppe af klaviante? Kan vi ikke stole på Annie Besant? Kan vi ikke stole på Bailey? Så han var sådan helt febrilsk, og vi prøver at redde Atlantis, og det lykkedes vi. Vi kunne lige redde en ø, men på størrelse med Fyn, og så blev det ikke til mere. Næste morgen, så dukker Michael Robbins op. Han havde ikke sovet ret meget den nat, fordi han har lige fået den her disk, hvor man har alle Bailey-bøgerne. Og så har han jo kigget på Atlantis, og så er han sådan triumferende glad. Nu har jeg set gennem alle Bailey-bøgerne, det er omtalt 27 steder. Og i næsten alle steder står der ikke noget om Atlantis som et bestemt sted. Der står Atlantis som civilisation, som bevidsthedstype. Og så kom triumfen, og så står der i Bailey, at hovedcentret i Atlantis ligger, hvor New York ligger nu. Eller lå, hvor New York ligger nu. Så kan Michael Robbins ånde lettet op og sige, okay, Leadbeater tog fejl, Annie Besant tog fejl, mange af de gamle klavianter tog fejl, men Alice Bailey kan vi stadigvæk stole på. Så Alice Bailey, eller rettere Dvalkul, er godt klar over, at der ligger altså en myte om Atlantis, også i de gamle teosofiske kredse. Men den myte, den kan vi ikke tage for pålydende. Men i hvert fald, jeg spørger så den der Vester, hvad siger du så for 80.000 år siden? Lå der et kontinent, eller lå der ikke et kontinent? Og hun svarer så, det gjorde der ikke. Og så, hvad var så? Jo, så spurgte jeg, var der så en Atlantis på astralplanet? Fordi det kunne så være teorien for at redde Leadbeater og de gamle. Og så siger hun ja. Altså med andre ord. Og så siger hun faktisk, mange af dem, der kom udefra, de inkarnerede først på astralplanet. Og der blev opbygget smukke civilisationer på astralplanet. Og når de så havde vendet sig til jorden ved at være på astralplanets smukke Atlantis-civilisationer, så kunne de inkarnere på det fysiske plan. Og nu havde vi ikke ret meget tid tilbage, så kommer det spændende spørgsmål. Hvor mange mennesker kommer udefra? Hvor stor en del af menneskeheden kommer fra andre universer end jorden? Og så svarer hun, mange flere end du tror. Jeg har gjort det i min bog Stjernemennesker og Engelmennesker, at jeg har holdt mig til de der 25%, som Bailey antyder, der skulle komme fra det første solsystem, og sagt, det er nok det dækker over. Så det var egentlig min teori. Og så spørger jeg jo så, hvor mange? Og så siger hun, 87-88% af den nuværende menneskehed stammer fra andre planeter, andre universer. Med andre ord, 12-13, som er udviklet fra dyreriget her på planeten, sådan som mange af de gamle teorier går på. Og det, hun er inde på, det er, at den vigtigste grund til, at en vis del af menneskeheden er udviklet fra dyreriget, er, at så er der nogle kroppe, så er der en biologisk udvikling, som dem, der kommer udefra, kan koble sig ind på. Men så står vi stadigvæk med stort spørgsmålstegn. Hvor kommer de alle sammen fra?
Jeg har lige, Yvonne og jeg og en lille gruppe fra Birkenmoskov har været på besøg i Moskva, og der holdt jeg blandt andet et kursus, hvor jeg kom ind på også tidligere liv og så videre, og så var der en, der spurgte, hvad så med den store del af menneskeheden, hvor kommer de fra? Og så tænkte jeg, det er simpelthen for kompliceret at svare på. Men så lagde jeg vægt på en meget væsentlig ting, som jeg vil trække frem her også. Uanset om vi kalder os stjernemennesker eller englemennesker, kommer fra det ene sted, eller det andet sted, eller det tredje sted, så er det vigtigt at se, at vi dybest set er lige. For det er en af vanskelighederne, hvis man begynder at operere med alle de her mange muligheder, det er allerførst selvfølgelig, vi bliver nysgerrige omkring, hvem er jeg så? Hvad er min fortid? Hvor kommer jeg fra? Men det andet, det er, at der kan være nogle af os, der får, skal vi kalde det lidt storhedskomplekser, at jeg er heldigvis ikke som de andre. Jeg er meget højere udviklet, og jeg gider ikke være sammen med menneskene, jeg vil bare væk igen. Så det der er væsentligt, det var så det, jeg sagde i Moskva, at uanset hvem vi er, uanset hvad vores livsbane har været, før vi sidder i den her krop i dag, så er vi alle lige tæt på Gud. Vi kommer alle fra Gud, altså forstået på den måde. Vores inderste bevidsthed er udgået fra det samme enhedsplan. For nogle er det bare tidligere end hos andre osv. osv. Men vi har den guddommelige gnist i os alle sammen. Og på sin vis er vi lige tæt på Gud. Altså i den nye verdensbillede, der vil man ikke dele op, det er som min påstand, der er man ikke så optaget af at dele op i, hvor er du i udviklingen, som lav udvikling, høj udvikling. Der vil man mere se det som en cirkel, at uanset hvor fuldkommen, ufuldkommen du er, så er du altid på vej. Svaren lidt til, når Bailey skriver om Kristus. Kristus er for os mennesker en prototype eller et ideal for kærlighed. Men i et større perspektiv, der er han bare hvad kalder han det faktisk, et foster. Så er han bare en begyndende kærlighed. Og det vil sige, sådan kan vi også gå hele vejen igennem. Vi har lige haft en uddannelse på Birkenmoskov, hvor vi kom ind på, vi vil egentlig godt tale med Gud på et højere plan. Og siger, hvor kan vi forlange fuldkommenhed af Gud? Altså vores planet Logos, ved vi, er en temmelig ufuldkommen planet Logos. Så kan vi sige, jamen, så vil jeg godt til solvæsenet. Og der kan vi se fra Bailey, at solvæsenet er ganske vist et helligt væsen, hvad vores planet ikke er. Altså et helligt solsystem. Men har faktisk også nogle skavanker. Så vil vi gå til Siriusvæsenet, som er rimelig ren. Men så kan man gå videre til den næste, og den næste, og den næste, og så sagde jeg, min påstand er, at vores galaksevæsen faktisk er temmelig ufuldkommen. Hvad jeg ikke sagde der, det er, Mælkevejsgalaksen virker meget mere ufuldkommen end Andromeda-galaksen. Der tror jeg, at vi har samme forhold mellem vores Mælkevejsgalakse og Andromeda, som Jorden har til Venus. Ligesom Venus er en storesøster til Jorden, så tror jeg også, at Andromeda-galaksen er en storesøster til vores Mælkevejsgalakse. Og en af mine begrundelser for det er, at den nyere astrofysik har lagt mærke til, at der er temmelig mange meget stærke gammasole, som udsender en stråling, som er utrolig skadelig, simpelthen ødelægger alt liv, eller umuliggør alt biologisk liv i mange, mange solsystemer omkring. Og det tyder mere på sådan jeg tror det er sådan en ungdomsoprørstype, vores galakse. En, der er ude i nogle store svingninger. Og så Kim Petersen, han var med der, og så siger han, det kan være, at han er på ecstasy. Vores galaksevæsen er på ecstasy. Nå, men tilbage omkring hele grundprincippet omkring, hvad er virkelighed, hvad er ikke virkelighed. Så min bedømmelse er, at vi står overfor, at det hele det udvides, men der er også utrolig meget at lære. Og der må man hele tiden sådan tage lidt med et gran salt. Hvad kan vi acceptere, hvad kan vi ikke acceptere? Michael Robbins måde, den tror jeg var ret god, hvor han siger, det skal hænge logisk sammen. Og hvis det gør det, så kan man bedre acceptere det. En anden måde, det er, at det skal kunne bekræftes af mange forskellige kilder.
den feminine mester der, det var som det afsluttende, der jeg spørger hende, hvad er jeres plan i hierarkiet, hvornår vil I afsløre mere om det? Og så siger hun, 2025, den der nye åbenhed, som er nævnt i Bailey, der kommer det helt klart frem, at menneskets evolution er delagtig i noget meget, meget større, end det, som er beskrevet i den klassiske teosofi. Men så siger hun så videre, det er blevet besluttet, at menneskene, altså spirituelt orienterede mennesker specielt, de er klar til, at de kan godt få allerede nu meget viden. Og derfor så bakker vi op om, når du og mange andre nu begynder at bore jer ind i det, og finde ud af meget mere om det. Og hun nævnte faktisk, at før vi kommer til 2025, så vil de fleste åndelige grupper gå ind for det. Undtagen, og så kan jeg ikke helt huske, om hun nævnte teosofien, men i hvert fald, undtagen nogle konservative grupper i de gamle impulser. Og nej, det er ikke nok præsent til, om teosofien kom med. Men dem, jeg tænkte på, som ligesom lå i det er faktisk antroposofien. Og lidt teosofien, og lidt Bailey. Altså, der vil være nogle grupper, som er startet i den første halvdel af det 20. århundrede eller tidligere, hvor man holder sig meget til den klassiske teosofi. Og bare lige for at illustrere det. Jeg var for 15 år siden, Yvonne og jeg, på besøg i Kalifornien på hvis I kan jeres teosofihistorie, så ved I, at lige efter Blavatsky, som gik bort i 1891, så kom der en splittelse i teosofisk samfund. Og der blev der den gruppe, som hører Adyar til, og som senere Leadbeater og Annie Besant var inde i og kom til at lede, og en anden gruppe, anført af en amerikaner, der hedder William Quan Judge, som også kendte Blavatsky og havde arbejdet tæt sammen med hende. Den blev splittet ad i to. Judges afdeling, som der var Judge og en, der hed Catherine Tingley, som leder i den. Den blev i USA, havde faktisk afdelinger i Danmark og Sverige også. Og jeg besøgte så den afdeling, og lige den dag, hvor jeg besøgte den, eller Yvonne og jeg besøgte den, der var verdens generalsekretæren til stede i den loge. Og hun underviste så, og så lagde jeg mærke til, at allerførst deres bibliotek, det var virkelig ejendommeligt. Der havde vi selvfølgelig Blavatsky, og så havde vi Judge, William Quan Judge, og så havde vi Catherine Tingley, og så den store stjerne, de fik i 20'erne og 30'erne, Pollocker, og ikke mere. Ingen Leadbeater, ingen Annie Besant, og ingen Jeffrey Hudson, og ingen Alice Bailey. Det var som om, de var gået i stå omkring år 1900-1920, og jeg slet ikke taget alt det andet med. Og det var så et meget godt eksempel på, hvordan en gruppe faktisk kan gå i stå. Når jeg stillede hende spørgsmål, eller kom med en kommentar til hendes undervisning, så var det ligesom om, det ved du ikke noget om, unge mand. Hun var blevet 80 år gammel på det tidspunkt. Og så hendes måde at reagere på, det tænkte jeg, hun har jo flere impulser bagud. Hun har slet ikke fået Leadbeater, Jeffrey Hudson og Annie Besant impulsen med. Hun har heller ikke fået Alice Bailey impulsen med. Og jeg synes, jeg er begyndt at arbejde med et nyt lag, der er kommet. Så er jo 3 impulser efter hende. Hun lægger stadigvæk 3 impulser tilbage. Og så er det klart, at så er verden ikke så stor. Altså langt mindre end Leadbeater, Jeffrey Hudson, Annie Besant-verden var, som var mindre end Alice Bailey-verden. Og sådan vil det fortsætte. Ja, det var sådan lidt af det brede. Er der spørgsmål lige, inden vi så går ind i? Jeg kan ikke huske, hvad generalsekretæren hed dengang. Hun boede lige nord for Los Angeles, men hun er i hvert fald ude nu. Hun var cirka 80 år dengang. Nu er jeg relativt ny i teosofi. Jeg var i Nakken for et par år siden, og der kan jeg bekræfte, at I er ikke kommet i gang med noget efter Blavatsky næsten. Altså Leadbeater og især Alice Bailey eksisterer ikke. Ikke engang Leadbeater. Nu har jeg så, efter at have tyret Bailey nogle år, prøvet at læse Blavatsky, og det kan jeg nu. Og jeg synes egentlig, hun giver et meget, meget bredere
grundlag, end hvor Alice Bailey er mere konkret. Mm-hmm. Altså, det med den guddommelige impuls, der er ikke andet. Mm-hmm. Ja. Så hvorfor begrænse af med ring pass not og alt, hvad Bailey doserer? Ja. Jeg kan kun referere tilbage til den begrundelse, som han gav mig, at der var ved at gå inflation i amerikanerne i 30'erne, og det ville han godt have lukket for. Og det er jo lidt at gøre med, at når vi åbner for det her emne, og hvis vi begynder at tage det op, som at det lyder sandsynligt, så skal vi jo forholde os til det. Og det grundlæggende, det er, hvordan kan man både tænke på sig selv som en, der kommer fra et helt andet univers, og alligevel sige, nu er jeg på jorden, og det er det, det handler om. Hvordan kan man gøre begge dele på en gang? Og det kan lade sig gøre, men det fordrer, skal vi kalde det en modenhed eller en ansvarlighed osv. Også det. Ja. Ja. Det Jesus mente, da han sagde, jeg er nok af denne verden, nej, jeg er nok i denne verden, men ikke af denne verden. Det kan være en af måden at tolke det på, ja. Ja. Eller hvis han siger, at min fars hus har mange boliger. Hvad kan der ligge der? Ja. Eller spørgsmål til den her sådan lange indledning. Godt. Så det næste, det handler jo om... ja, vil I have en pause nu? Okay, så tager vi de der cirka 15 minutters pause, og så går jeg ind i, hvad kan vi så opdage om den tidligere rejse, og så variationer af typer af rejser. Det vi laver nu, det er sådan, at få lidt indtryk af, hvad har vi så lavet, før vi startede her på jorden. Og jeg kan lige nævne, at Kim og jeg, vi er lige nået til enighed om et kursus her den 14. 15. i første, om netop det emne, vi er inde i nu, om udviklingslinjer. Så vi skal lige have. Så kan I høre mig nu? Du kan tage lidt højere. Hvis du mangler mere informationer og gerne vil være med i lidt dybere øvelser, meditationer osv., så kommer der en mulighed i januar måned, 14. 15. lørdag og søndag, hvor vi vil tage mange af de her emner op og selvfølgelig kunne nå en hel masse mere. Andre muligheder, det er, vi har optaget et videoforedrag, eller et videokursus om stjernemennesker og engelmennesker. Vi har faktisk også et helt kursus til englemennesker alene, og det vil sige video, som nu er på DVD, 12 timer på hver af dem. Så hvad får man så afsløret, hvis man, skal vi kalde det, laver regression, og hvis du forestiller dig, at nu kan du gå ind i din dybere bevidsthed, og så spørger du i princippet Gud, hvor kommer jeg fra? Og hvad har jeg lavet, før jeg kom til jorden? Og der er mit hovedindtryk fra 100 af regressioner, det er, at vi især kan dele op i 3 grupper, 3 typer udviklingslinjer. Den ene type, den kan vi kalde det fra andre planeter, og det vil sige, det er i virkeligheden en fysisk udviklingslinje, og det betyder så, hvis du går langt tilbage, også på andre planeter, så er du stadigvæk menneske. Selvom det ikke er præcis sådan, som vi kender det fra den her planet. Og den anden mulighed, det er Deva engleriget. Den tredje mulighed, den kalder jeg for lysplaneter. Og kommer lidt senere ind på, hvad det er. De første par år, hvor jeg arbejdede med regression, så var det typiske, jeg kom ind i, det er det med, at vi kan følge vores udviklingslinje, hvor vi har her på jorden. Og så, som jeg nævnte, så kommer der et spring, så er man på en anden planet. Og den typiske på en anden planet, det minder på mange måder om det, vi kender fra jorden her. Det vil sige, at man beskriver en civilisation,
hvor menneskene er lidt i retning af, hvad de er her, men med mange variationer. Og en af de højere variationer, der beskriver man eller oplever, den planet, jeg er på, er teknologisk meget avanceret. Men den er også bevidsthedsmæssigt meget avanceret. Og der kan give nu tager vi sådan nogle eksempler på det. Den højst udviklede type, der kom beskrivelsen, det var en person fra et sted her i Danmark, som siger til mig, kan du ikke lige hjælpe mig med, jeg har indtryk af, at jeg er stjernemenneske, kan du ikke hjælpe mig med, hvad har jeg lavet, hvor kommer jeg fra? Og så gør vi det. Efter 3-4 minutter, så er han tilbage på en planet, hvor han siger, den her planet, den er så højt vibrerende, at vi er fysiske, men samtidig så er det som om, der er åbent til de indre planer. Så han siger, det er ligesom om, vi er alle sammen clairvoyante. Vi kan kigge ind i de indre verdener, og så siger han, så kan jeg se, eller vi kan alle sammen se, svarende lidt til, vi har det fysiske, så er der eterisk, så er der astral, så er der mental, og der er noget, der er højere. Det er forskellige niveauer af, måske kan vi kalde det lysintensitet og lysfrekvenser. Og vi er telepatisk i kontakt med hinanden. Og så beskriver han, hvordan de arbejder i grupper. Det er sådan deres speciale. Sæt sig ned i grupper, stil ind på noget, skabe sammen og have et projekt og lave det. Men disse grupper, de er samtidig et netværk ud over jorden. Man siger, der vi er en hel masse, som har det samme projekt, vi er delagtige i et eller andet. Og det er så vores speciale, og det arbejder vi med. Og vi er klar over, at over os, frekvensmæssigt kan man måske kalde det, der er der nogle grupper, der har et større overblik. De har en højere lysbevidsthed. Og dem kan vi så kontakte og få inspiration fra. Og så siger han, så er det som om, jeg kan se igennem, at der er et par lag højere. Og jo højere de er, jo mere åbne deres bevidsthed, jo større overblik har det. Derfor kontakter vi den i forbindelse med vores opgaver og projekter. Så beskriver han, at det der nu er problemet, der hvor han oplever, det er, at de har igennem 100.000 år, eller omsat til altså meget lang periode, været engageret i det, vi her på jorden vil kalde den store plan. At det planetare væsen har en stor plan for udviklingen på planeten, og nu er de stort set færdige med planen. I hvert fald sådan inden for deres område. De har forfinet, og nu begynder de at kede sig. Altså det svarer lidt til, hvis en amerikansk journalist kommer til Danmark i forbindelse med et valg, så siger han, de har jo ingen problemer. Altså med andre ord, på deres planet, der var stort set ingen problemer tilbage. Og det betyder meget få udfordringer, og han var en af dem, der begyndte at kede sig. Så siger han, inden på det interplanetariske netværk, og det vil sige, det bevidsthedsområde, som ligger på et meget højt plan, hvor de store væsener kan kontakte hinanden fra planet til planet, der kommer nu budskab, og det er så fra planeten Jorden, omkring, vi vil gerne have nogle flere hjælpere på planeten Jorden, og det er jo så dybest set Sankumara, der sender den der tone ud, altså jordens indre konge. At vi vil gerne have hjælp fra andre planeter, af væsener, der kan inkarnere på jorden osv. Og så det ruder så ind i deres netværk, ligesom en tone, ind på deres indre skærm, deres indre e-mail, vil du gerne med til jorden. Og han melder sig, de 300 fra den planet, der melder sig, og de 300, de bliver så overført, hvad vi vil kalde for i mental lyssubstans, og kommer til jorden. Når de kommer til jorden, eller i og for sig lidt inden, så deler de sig op i mindre grupper, 20-30 hver gruppe. Så spørger jeg ham, hvad er jeres allerførste indtryk, da I ser jorden, da de kigger ned i menneskeheden? Og så ryger det ud af ham, kasser. Og så forklarer han, at når de kigger på menneskenes bevidsthed, så er det som om menneskene lever i kasser. Ikke bare, at vi deler op i sprog og nationer og stammer og religioner og alle de der ting, men bevidstheden er begrænset. Ligesom om bevidsthederne lever i kasser. Vi kan kun overskue sådan en lille smule, og vi kan ikke gå på tværs af vores kasser. Så spørger jeg så, hvad er så jeres opgave?
Så siger han, at nedbryde kasser. Og så siger han, det har simpelthen noget at gøre med vores måde at tænke på, den måde bevidstheden fungerer på, at vi arbejder på kryds og tværs, og vi har det der telepatiske netværk, det er deres speciale, så det vil så bringe med ned til jorden. Det er det, de tager med fra deres planet. Så bliver hun meget optaget af de der som er i hans gruppe, kender han dem nu, og så beder han bare stille ind, kender du dem? Og så kan han se, at 8 af dem er inkarneret på det fysiske plan. Han kender 5 af dem, og for at vide, du kommer til at kende 2 mere, og den 8. er et helt andet sted, og du kommer ikke til at se ham, møde ham på det fysiske plan. Så lige lidt mere om den der person. Jeg kendte ham ikke særlig godt, men han var, hvad jeg vil kalde et typisk stjernemenneske. Og noget af det typiske, det er så noget med frihed. Han er den type, der, hvis der er en kvinde, der vil binde sig til ham, så siger han, så længe vi synes, så er vi sammen. Og pludselig så går vores veje fra hinanden. Og så må man leve med de betingelser. Stjernemennesker, de har tendensen frihed overalt. Altså åbenhed, frihed, grænsenedbrydning. Og så snart verden bliver for lille, så bryder de ud. Med andre ord, frihed i stedet for tryghed. Når vi kigger på dem, der kommer fra de højere udviklede planeter, så kommer det altid igen. Frihed i stedet for tryghed. Det andet, der er karakteristisk, det er, hvad man kan kalde for en international måde at tænke på. Han var helt tydeligt ikke dansker. Han vil nok sige, at jeg er verdensborger. Og han var heller ikke i jordbrug. Det vil jeg ikke sige han noget. Men så noget med interplanetarisk verdensborger. Så vil han føle, det er mig. Altså den her åbenhed og frihed, og en, der rejste meget. Og så var der en problemstilling, som kom frem hos ham. Det var, at han var arbejdsløs, og han har sandsynligvis været det hele sit liv. Når jeg sådan spurgte lidt ind til det, så kom der igen noget karakteristisk frem. Og det er lidt i retning af, at han kommer fra en planet uden penge. Han synes jo bare, jeg giver til andre mennesker, så må verden give tilbage. Altså, jeg giver til livet. Jeg giver mine gode kvaliteter, mit gode humør, og en masse gode tanker, og så videre, så videre. Så min relation til omverdenen er i orden. Som omverdenen giver tilbage, så jeg kan få noget tøj, og jeg kan leve, og så videre, og så videre. Så kommer det i Danmark gennem arbejdsløshedssystemet, og det synes han bare er helt i orden. Ingen dårlig samvittighed over det. Så kan jeg tage en anden, som kommer fra en planet, der minder lidt om det, men lidt tungere, lidt mere fysisk. Han var også en type, som satte frihed meget højt. Og jeg havde sådan mange diskussioner. Jeg havde ham ofte tilbage på andre planeter, og kunne se, at han var sådan altid en glad type, og også på andre planeter. Og her på jorden, der var også sådan en spøjs og glad, og masser af talenter, meget, meget højt begavet. Han kunne hvad som helst. Han kunne spille musik, og han kunne tjene penge så lidt som ingenting. Men hele tiden, det der med, han skiftede. Nu gider jeg ikke være her mere, så skifter man bare. Nu gider jeg ikke være der mere, så skifter man. Men min problemstilling med ham, det var, at han havde så mange evner, og jeg synes bare, han brugte dem til at lege. Han legede på jorden. Og jeg siger, der er så meget brug for dig. Der er så meget brug for det, du kommer med. Og hvad skulle det være? Jamen, kan du ikke hjælpe der? Kan du ikke hjælpe der? Kan du ikke hjælpe der? Ind i en international organisation, og tage til Afrika, og så videre, så videre. Skal man nu det? Altså lidt i retning. Livet sørger for sig selv. Altså, livet er i balance, og det kører op og ned, og alt er i orden. Altså egentlig som Martinus, alt er så godt. Hvor jeg så siger, jamen, der er faktisk mennesker, der lider, men det har han svært ved at sætte sig ind i. Så jeg foreslog ham, tage til Afrika, være sammen med de lidende i et år, og så kan det være, at det kan engagere dig. Han boede på Fyn, så der gik 3 måneder efter den her snak, så ser jeg ham igen. Så siger han, nu har jeg tænkt meget over, hvad du sagde, og jeg er kommet til min konklusion, og den hedder, jeg gider ikke. Og så blev min konklusion så, at så er du bare turist på jorden. Og det er okay.
Og det var lidt svært for mig at nå til den konklusion, fordi i min gruppe, dem der var tættest på mig, der havde vi en helt anden forhold til jorden. Det er noget med, når man er kommet til jorden, så er det for at gøre en forskel på jorden. Og så møder jeg den her multitalentet menneske, som bare vil lege. Så er det faktisk sket det, jeg mødte ham 10 år senere, at han har fået et job, hvor han arbejder i en af de der firmaer, der laver øretelefoner. Jeg ved, Danmark har nogle af de mest avancerede øretelefoner. Det var ikke Oticon, en af de andre. Og så har han fået hele Asien som marked. Så han er rigtig i sit S. Op i en flyvemaskine og flyve lidt omkring og snakke med folk og sælge de her høreapparater. Og siger, hvordan kan du så komme af med din spirituelle interesse? Så siger han, jo, det gør jeg ved, at jeg kan lide de mennesker, jeg kommer til. Og jeg viser, at jeg kan lide dem, og en god handel er en, hvor begge parter er tilfredse. Så vi skaber en menneskelig kontakt og finder en handel, altså det er jo så forhandlere i deres lokale lande, som han skal finde. Og så er alle glade. Altså der er et eller andet om, at det er ikke noget med, at den ene part skal snyde den anden. Det ligger sådan meget klart. Så han har, hvad vi kan kalde en høj etisk bevidsthed. Og så kan man så sige, at han har et godt humør, masser af livsglæde, så det spreder sig jo også. Så det er hans måde at være åndelig på. Men så er der en større gruppe, og nu tager vi så, at det kan være samme type planet. Det kan også, nogle gange er den måske lidt mindre let, end det vi lige er inde på her. Det, der er karakteristisk i den type planet eller civilisation, jeg beskriver her, det er, at der er mere lidelse. Og nu kan jeg lige give sådan et eksempel. En oplevelse, jeg havde af at være inkarneret på en planet, som var teknologisk meget, meget avanceret. Den var så avanceret, at vi havde stort set ikke noget at lave. Maskinerne lavede det hele. Og hvad gør man så? Jamen, så går man op i at være skabende. Jeg kalder det for en bo bedre planet. Det er der blandt med bo bedre, hvor vi er sådan i strobecenterniveauet og går bare op i at være kreative. Og sådan noget af det, man elsker at lave der, det var at lave sådan nogle haute couture-fester. Altså, hvor alle skal være klædt ud i et eller andet fuldstændig overvældende spraglende. Det ejendommelige ved det var, at det kostede ikke noget. Altså, vi havde for længst afskaffet penge. Vi havde også afskaffet sådan alle de der almindelige problemer, som man har her, som forurening og sygdom og sådan noget. Og når man så skulle lave sådan en dragt, så kom man simpelthen bare ind på sin computer, så kreerer man sin dragt, finder ud af, hvilke materialer, hvilke farver osv. Og leger lidt med det, så trykker man på en knap, og 2 dage efter, så kommer den. Og det vil sige, den ryger simpelthen bare ind i fuldautomatiske fabrikker, der er så computerstyret, at de laver det lige præcis, som du vil have det, og så dumper den ind hos dig, og så tager du den på. Og alle de andre, de har fundet ud af noget andet fancy. Men det, der så blev problemet for mig, det var, at jeg blev mæt af det materielle, kan man sige. Og så var det simpelthen en smerte at være der. Fordi alle snakker om deres haute couture-dragter og alt muligt andet, bo bedre. Om altså, hvordan man nu mentalt kunne skabe alt muligt osv. Men for mig, der blev for meget med form og tomhed. At det var tomt. Og hvad gør man på en planet, hvor alle synes, det er spændende, og du selv synes, det er tomt? Der var ingen teosofisk forening at gå til. Der var ingen loger at gå til. Der var ingen... Hvad siger du? Så lavede du vel en? Nej, fordi jeg kunne ikke finde nogen at lave den med. Så inkarnation for inkarnation blev det mere og mere smertefuldt at være der. Bag det kan jeg lige nævne, der var der en inkarnation, hvor jeg har sådan gennem flere liv arbejdet mig frem til at være multimillionær. Altså svaren til, nu havde jeg alt. Og så fik bygget et sådan millionær Villa Flolle type, eller hvad det hedder, som var ligesom på en bro hen over en dal. Og så skulle jeg jo så sidde der sammen med min familie og nyde det her. Nyde villaen, og nyde dalen, og nyde den der flod, der var dernede, og nyde fuglene. Og jeg satte mig jo så nu kom mange inkarnationers frugter og kunne sidde der og nyde det. Og så opdagede jeg, at jeg kunne slet ikke nyde det. Jeg kunne bare konstatere, at der var en flod, men det gav mig ikke nogen særlig glæde.
der var nogle fugle. Jamen, nu skulle jeg jo bare sidde resten af mit liv og lytte til fugle og se på flod og grøn og dale og alle de der ting. Og så opdagede jeg, prisen for den der materielle udvikling, det var, at man har lagt vægt på formen, men har glemt det indre liv. Og der var intet indre liv. Der var ikke noget indre liv i mig. Der var ikke noget, jeg kunne fange i det ydre, fordi de sanser var ikke udviklet. Var der ingen kunst, var der ingen musik? I selve oplevelsen, der kom det ikke frem. Men jeg tror, selvom der var kunst og musik, så hvis man ikke har indre liv, så er det jo intellektet, der kigger på musikken, eller kigger på kunsten. Det er intellektet, der lytter til musikken, og det kommer der ikke fylde af. Der kommer ikke det, som ens dybere bevidsthed søger. Ens dybere bevidsthed, den søger vibration, den søger fylde, den søger fred, den søger kvalitet, glæde, kvalitet, kærlighed. Og det var der ikke, fordi de sanser var ikke udviklet. Og det giver så en smerte og en dybde, og så gennem flere inkarnationer, men jeg kunne bare ikke finde nogen, som kunne dele det her. Så sker der det, at den planet, det viser, at der er nogle gamle våbensystemer, som ikke har været brugt i 70.000 år. Og så sker der et uheld, og det ender med, at der er 2 områder på planeten, som bekæmper hinanden, og civilisationen bliver udryddet. Og det giver så igen en kæmpe smerte. Og den smerte, den var så forudsætning for at komme til jorden. Og det har jeg oplevet med mange andre også, at nogen de går ind i en bane, hvor der er mere smerte. Og hvis de gør det, så er der ligesom en kobling til, at når man tager til jorden, så har man mulighed for at gå en dybere vej, og det bliver så uddybet på jorden. Og som andre ord, man siger til guddommen, nu vil jeg gerne skifte bane. Jeg er træt af at bo bedre civilisationer. Jeg vil udvikle det indre liv. Jeg vil også udvikle kærlighed, fylde, dybere fred, dybere livsglæde osv. osv. Så siger de, fint, vi har lige en planet til det, og det er så jorden. Det med andre ord, jorden er god til at udvikle det, vi kalder for Kristusbevidsthed. Kristusbevidsthed har især 2 kvaliteter. Den ene, det er hjertekvaliteten, og det vil sige den dybere medfølende kærlighed. Og den anden kvalitet, det er individualisme. Vi lærer at stå alene. Alle de der couture-folk, jeg snakkede om, de var jo egentlig meget sådan, det gør vi. Og de elsker at være sammen med grupper, og nu skal vi feste og alle de der ting. Hvor det, der sker, når man trækker sig ud af den mentalitet, der er i en kultur, det er, at man bliver alene. Og det lærer man også her på jorden. Man lærer at blive mere alene, og det kommer også til at gælde mange af dem, der kommer, fordi det er højere udviklede planeter, og senere, når jeg snakker om det ved Engleriget, at her, der er der mere lukket af for de indre verdener, og vi skiller os efterhånden også ud af gruppebevidstheden, den sociale bevidsthed, den religiøse bevidsthed, og kommer faktisk til at vandre på ensomhedens vej. Og det er ikke særlig mange steder i universet, eller typer civilisationer og riger, hvor man kan gå ensomhedens vej, men det kan man på jorden. Og det skal være utrolig glad for, fordi det udvikler meget. Jeg har lige fået et brev fra en ældre mand, som han er blevet 70 år gammel. Hans kone smider ham ud hjemmefra, og så får jeg jo brev efter brev med alle hans beklagelser over konen, der smider ham ud. Men han er jo samtidig åndelig, og så kan jeg jo indirekte bare sige tillykke. Nu får du lov til at gå ensomhedens vej. Altså nu får du lov til at gå igennem det, der er karakteristisk for udviklingen, og specielt indvielsesvejen her på jorden. Ingen kan gå indvielsesvejen på jorden, uden også at være gået ensomhedens vej. Og igennem det, der får vi større grad af individualisme og dybere hjertecenter. Som jeg plejer at sige, når man kigger på de der mere lysende planeter, det er ingen sag at løfte et menneske i bevidsthed, eller løfte en civilisation i bevidsthed. Det er jo bare et spørgsmål om at forstærke strømmen af åndeligt lys, åndelig kærlighed, åndelig vilje. Men at udvikle dybde, det er vanskeligt. Så når der er væsener, som skal udvikle dybde, jamen så må guddommen finde nogle bevidsthedsområder eller planeter, hvor man kan udvikle dybde. Og det er det, som er et af specialerne på den her planet. Og det betyder så også, at nogle af dem, der er kommet udefra, lad os bare tage min ven fra Fyn der,
er kommet for at udvikle dybde. Men problemet med min ven fra Fyn er, at det vil han ikke. Og det jeg så må erkende, det er, at du har nok en anden aftale med Gud. Eller også ved selv Gud ikke, hvad hun skal stille op med dig. Fordi du vil simpelthen ikke ned. Men det, som jeg har set i nogle regressioner, og Yvonne har set, det er en del af sin clairvoyance, det er, at undervejs, når du er inkarneret på jorden, så ned i en vis dybde, så siger du til guddommen på de indre planer, nu vil jeg egentlig godt have mere individualisme og dybere hjerte. Altså endnu mere individualisme, endnu dybere hjerte. Og så går man faktisk ind i Kristus-strømmen, og så svarer Kristus eller en anden repræsentant for den strøm. Fint. Måden at gøre det på, det er, at du får en eller et par meget vanskelige inkarnationer. Det er så vanskeligt, at du mister din kontakt til lysverdenerne. Og når du mister din kontakt til lysverdenerne, så bliver du tungere. Og du kommer ind i et kredsløb af, nu stoler jeg ikke længere på Gud, lidt opgivenhed osv. osv. Det gør din aura endnu tungere, og så kan du komme ind i den her dybere bane. Og den dybere bane, det er så den, der skaber tyngde i hjertet, men tyngden i hjertet, den bliver til dybere ydmyghed, og den bliver til dybere medfølelse, osv. osv. Og ud af det, der kommer Kristusbevidsthed. Og det er der så mange, der vælger, at det gør vi. Da jeg kom til den her planet, så blev det valgt lige fra starten, så det var simpelthen en følelse af, at jeg kan lige tage videre. Jeg kom fra den der planet, som jeg nævnte, der kom ud for det her, og så et par millioner år på de indre planer. Og da jeg så kunne se, at jeg kunne ikke komme videre på de indre planer, jeg kunne simpelthen ikke udvikle mig uden ret meget mere, uden jeg skal tage en ny fysisk planet, så siger jeg så til guddommen, så nu kan jeg godt se, at jeg kan ikke rigtig komme videre. Så er der en fysisk planet, jeg kan komme videre på? Og så bliver det så peget på jorden. Så kigger jeg så på jorden og siger, nej, den er godt nok for tung. Men jeg kan se i den del af universet, hvor jeg er, at det er simpelthen den mulighed, der er. Og så bliver det så valgt, at jeg skal hurtigt ned. Altså det vil sige, meget hurtigt skal jeg miste kontakten med de højere verdener. Og så svarer det lidt til, at man hopper ud fra 10 meter ved dem, og så ikke kan komme tilbage igen. Og så ned i det tunge, bliver overvældet af det, og så har alle sine kriser og sine ensomheder og sine smerter osv., men fuldstændig efter planen. Og det er lidt af det samme med den ældre mand, jeg omtalte før. Jeg lige sendte et brev til ham i dag, om ikke lige frem til lykke, men at det hjælper ikke så meget at give råd, mens du er nede i det. Men det kommer fase efter fase efter fase, og på et tidspunkt, så kan du se, hvad meningen er. Så kan du forstå det, og så ender med, at du er glad for det. Men det er en af specialerne på den her planet, at vi kan komme ind i de her tyngder. Så tager jeg en anden type planet fra den linje. Jeg vil bare tage min egen oplevelse her. Jeg kalder den type civilisation, den kalder jeg for parcelhussamfundet. Jeg befinder mig i sådan et parcelhussamfund, hvor vi alle har det stort set, som danskerne har det i dag. Vi har vores små parcelhuse, og vi hygger os, og vi har det dejligt. Og jeg kan se, at jeg tænker fuldstændig, som vi er vant til at gøre sådan gennemsnitligt her i Danmark. Men det handler om uddannelse og børn, og det, der slår mig mest, det er, at jeg var i den type samfund cirka 10.000 liv. Og hvorfor? Fordi det var så hyggeligt. Og det er sådan den type samfund, der giver mig klaustrofobi i dag. Og så opdagede jeg, at da jeg var i det, så var det simpelthen så dejligt. Og hvorfor var det dejligt? Fordi jeg kom fra en mere primitiv samfund. På en anden planet sandsynligvis. Hvor det primitive samfund, det var lidt i retning af, sådan som Hitler ville have lavet det. Altså meget grusomhed, meget undertrykkelse, Stalin-typer, der kunne herske, osv. osv. Og derfor kom der masser af krige og tortur og fængsling og alle de der uhyggelige ting. Så når man så kom til det næste, til parcelhussamfundet, så var man simpelthen så lykkelig og glad. Og det, der slog mig, da jeg opdagede, det var, at de mennesker, som jeg var der, var jo på toppen af deres udvikling. Der var ingen af os, der ønskede at beskæftige os med åndelig udvikling. I en inkarnation
så jeg, der sidder jeg der og hygger mig, og har det rigtig godt. Så ringer det på døren, eller banker på døren, og jeg går ud og åbner, og der står så en og snakker om religion. Ligesom man forestiller sig en Jehovas vidne, der kommer. Og jeg tænkte bare, den mand er gak. Der er en skrue løs. Han snakker om Gud, og vi har da for 100.000 år siden afskaffet Gud. Der er ikke noget sundt menneske, der overhovedet kan tænke i de baner der. Det er sygt. Og det, der slår mig, det er, jeg kunne slet ikke se forskel på, var det en primitiv religiøs menneske, fanatiker, eller var det en Frans Assisi-type. Det kunne i princippet være Jesus, der stod derude, og jeg bare gør grin med ham. Du er godt nok gak, hvor har du de sindssyge derfra? Og det, der slog mig ved det var, at det at have sans for det spirituelle, det må vente til det vokser frem indenfra. Men hvad jeg blev mest forbavset over, det er, hvor lang tid det tager, og hvor tilfredse vi var på den planet. Og det gav sådan en hel ændring. Jeg har altid, når jeg er gået på strøget, så har jeg tænkt på, sådan, hvad kan vi gøre? Hvad kan vi gøre for at vække dem? Er de ikke utilfredse med deres liv? Kan vi ikke finde utilfredsheden? Og så begynde at snakke om et eller andet åndeligt. Og så, da jeg opdagede det der, så kunne jeg bare sige, at dem, jeg møder på strøget, det er jo de samme, som var på den planet. Og vi var glade og tilfredse. Og vi var tilfredse med det materielle liv. Så jeg kunne se, jamen, hvad skal jeg dog prøve på at vække en utilfredshed med dem? Den kommer måske om 10 liv eller om 100 liv. Så en helt anden tolerance over for mennesker. En helt anden... utilfredshed for at fortælle om det åndelige. Jo, fordi hvis ikke, man jo hele tiden pirke til, det var sådan min politik dengang, pirke til, nej, det kan du da ikke være tilfreds med. Der må være et eller andet længsel efter noget andet, noget højere, noget grænsebrydende. Hvor jeg så opdagede, at den længsel havde jeg jo slet ikke dengang. Og stort set ingen havde det i det samfund. Men også, at det er helt i orden. Jeg fik en helt anden tolerance. Men også en helt anden tidsfornemmelse. Og så vendte jeg tilbage til det, Martinus jo siger. Det er, et hvilken som helst menneske står på toppen af sin udvikling. Hvor som helst. At det parcelhussamfund, jeg oplevede der, det er jo simpelthen menneskeriget, når det er størst. Altså inden det begynder at blive åndeligt. Hvor det er inkarneret som menneskerige, og vi sidder med vores parcelhuse og går op i alle de der almindelige materielle ting, og er glade og tilfredse. Og det er lige så fuldkommen som at være i nirvana. Og helt klart, det er lige så fuldkommen at være i nirvana, som at være i parcelhuset. Det var min konklusion, og den har jeg stadigvæk. Og så tilbage til Martinus, hvordan han beskriver det. Sult og mættelse. Så længe du længes efter det, og det er det, du er ved at opfylde, så er det jo fuldkomment. Og der har vi ligesom de to poler, det materialistiske menneske, og skal vi kalde det den nirvaniske Buddha. Begge dele er lige værdifuldt, og på sin vis lige så højt i udvikling. Og når vi taler om lige så højt i udvikling, så kan jeg lige gengive... Jeg er på Martinus Instituttet i begyndelsen af 70'erne, hvor jeg lytter til et foredrag med Martinus, der har den der store symbol med den der snegl, der går ud af, viser kredsløbet, som så kommer i større og større cirkler. Og på et tidspunkt, der kan man se, at det der, det er mennesket, altså menneskebevidsthed, og så har vi organbevidsthed, cellebevidsthed og atombevidsthed, subatombevidsthed, og i den anden, der har vi planet og sol og så videre, galaksebevidsthed. Og Martinus snakker om det der i cirka 2 timer, om hele spiralkredsløbet, og så slutter han med at tage sin store pegepind fra den her supergalaksebevidsthed, i den yderste, og så ind i subatom, underatombevidsthed. Og så siger han, at den der er ikke større end den der. Og jeg havde kunne følge ham hele vejen, indtil han lige flytter pegepinden. Hov, hvad er det? Men det mener Martinus, og det han jo siger, det er lidt i retning af, størrelsesforhold er illusoriske. Men det jo, den konsekvens, det jo så også har, det er, at vores parcelhusplanet er lige så fuldkommen i Guds øjne, som den her lysplanet, osv. osv. Hvis man går længere tilbage end det, så kommer der nogle meget primitive tilstande, som jeg kunne se, man kan simpelthen følge dem chakra for chakra. Den her brutale
type, det er begyndende solar plexus. Bag det, der er der sakralcenter civilisationer og rodcenter civilisationer. Forskellen er bare, at man ser dem på andre planeter og ikke her på jorden. Primitive tilstande kunne man komme til at opleve, som var så primitive, at vi slet ikke kender dem her fra jorden. Altså nogle meget, meget, meget primitive tilstande. Det er så opdaget, når man var før der, det svarer i princippet lidt til det, vi havde i den teosofiske model, første rodrace, men som om vi udgår direkte fra et enhedsplan. Og lidt i retning af den der model med, at monaden skabes, så går den ned igennem planerne og rammer det fysiske plan, men som menneske. Altså ikke som mineral, ikke som plante, ikke som dyrevæsen, men som primitiv menneske, og så op igen. Og så er spørgsmålet, hvor bliver dyreriget af? Jeg har ikke været ude for nogen, der har været inde i dyreriget. Jeg vil ikke udelukke, det kan ske, men det virker som om den almindeligste model, den er direkte fra en lysverden, og så, eller faktisk et enhedsplan, og så ned. Man kan faktisk komme helt ind i enhedsplanet, og så opleve hele skabelsen. Opleve, hvordan monaden bliver skabt, og hvordan den går igennem nogle forskellige faser, indtil vi kommer til menneskefasen. Jeg lader den være der, og så tager den næste linje. I den gamle teosofi, den klassiske teosofi, der er der en åbenhed for, at mennesker kan godt komme fra det ved engleverdenen. Jeg kan huske, når vi snakker om det i den teosofiske loge, så var det sådan noget med, det sker en sjælden gang. Og hvis det sker, så bliver det ofte en ulykkelig inkarnation, fordi de, der kommer fra det ved engleverdenen, har svært ved at begå sig som menneske. Det jeg så opdagede, da der var gået et par år, det var, at nogle af dem, jeg havde langt tilbage, når de kom tilbage, så passede det ikke ind i den her typiske linje. De begynder at beskrive universer, som er så meget mere flydende, lysflydende, måske mere symbolske, og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal stille op med dem. Indtil en dag, hvor jeg har en, som jeg ofte har haft tilbage, hvor jeg siger, nej, der er et eller andet galt. Jeg vil lade os prøve med en tese. Og så beder jeg ham så, flyt til det univers, hvor du var, lige før du kom til jorden. Og så beskriver han så noget, der helt tydeligt er en del af engleverden. Hvordan han selv har sådan en form for vingestruktur i sin aura, og hvordan han arbejder med lys og symboler og farver og former, og er sammen med andre, der også har sådan vingestrukturer, og så spørger han, hvor er du? Jamen, det er en del af engleverden, og hvad laver jeg? Og så kommer der en række informationer om det. Og så bliver jeg ligesom klar over, aha, nu har vi fået hul på det her, at han er den type. Så begynder jeg at genkende det hos andre, og kan føre tilbage og få det bekræftet igen og igen og igen. Og når så den konklusion, blandt spirituelt orienterede mennesker, er der en relativt stor procentdel, der kommer fra det ved engleverdenerne. Og man kan også genkende, hvordan er de. Og nu er der ikke så meget tid, jeg har aftalt med Yvonne, du kan fortælle lidt om det ved englemennesker. Har du lyst til at sige noget? Yvonne er en af dem, der kom fra den verden, som hun nåede. Jeg skal lige bytte om med det. Jeg sidder lige foran døren, fordi der var en, der blev dårlig før, fordi der ikke kom nok luft, så jeg åbnede, så jeg har lige stor svitter på nu igen. Men det, der er karakteristisk for det ved englemennesker, der er flere ting, der er karakteristisk, og nogle af jer vil nok genkende det, enten hos jer selv eller hos andre. De er mere blide i det, de er mere blide i deres stemme, og de er meget sensitive i deres system. Der er faktisk en amerikansk forsker, psykolog, som nu har fundet ud af, der kalder dem highly sensitive persons, altså højt sensitive, følsomme mennesker. Og hun har lavet sådan et spørgeskema, hvor man kunne svare ja eller nej til, er du sensitiv over for det, for det, for det, for det, for det, for det. Og det er for eksempel noget med medicin. Man kan ikke tåle så meget medicin som andre. Man kan ikke tåle så meget alkohol som andre. Man kan ikke tåle så meget cigaretrøg som andre. Og måske heller engang spise så meget kød som andre. Der er også andre ting, der karakteriserer engledele mennesker. De har meget tit mindreværdskomplekser. De synes ikke, de er så gode. De synes ikke, de er så dygtige. Og der er også en tredje ting, der er, at de har svært ved tid. Det er svært ved at overholde tiden. Og det er noget med, at de kommer jo fra en verden, hvor alt er flydende. Og tiden er også relativ, tiden er flydende. Og så kommer de ned i sådan en konkret verden. Sådan, du skal møde klokken 8, og du skal gå klokken 5 eller 4 eller hvornår. Ikke? Og det har de svært ved, fordi
de går meget ind for, særligt hvis det er englemennesker, så går de ind for mennesker. De vil meget gerne snakke med mennesker, de vil gerne trøste, de vil gerne hjælpe mennesker. Og hvis de på deres vej til arbejde ser en, der er lidt ulykkelig, jamen så sætter de sig og snakker med den, og så kan det være, at de glemmer tiden. Men så er det også dem, der bliver efter arbejdstid og sidder og snakker med en kollega, der har problemer, hvor de andre, det er ikke mit bord, nu går jeg. Det med tid, det er også underligt, fordi de kan ikke altid passe tiden. De kan ikke komme til et møde til bestemt tid, eller møde op på en arbejdsplads på bestemt tid. At de kan godt, men de kan også det glider for dem. Men samtidig så har de alligevel noget med tid, altså hvor de kan passe tiden. De kan for eksempel lægge sig til at sove, og så sige, nu skal jeg vågne klokken 1, så vågner de klokken 1. Eller jeg skal vågne klokken 7 morgen tidlig, så vågner de klokken 7 morgen tidlig. Så man kan ikke sige, at de ikke kan finde ud af tid. Der er et eller andet med tid, de kan. Der er også noget med tid, de ikke kan. De er ikke så, koncentreret som dem, der kommer fra menneskelinjen. Og menneskelinjen, det er altså også dem, der kommer udefra, men som bare har startet deres inkarnation tidligere, og derfor har været på nogle planeter, og så er kommet herned. De er meget tit dygtige, når de kommer herned. De er meget tit meget koncentreret, meget fokuseret, og nu snakker jeg om menneskelinjen, ikke? Meget fokuseret, meget sådan, ligesom nærmest de har sådan en kosteskaft igennem sig, og meget samlet. Hvorimod englene, de er mere sådan, de ligesom skrider ud til siden, fordi deres naturlige form, det er faktisk vandret. Det er mere vandret, den mere vandrette form. Man kan godt sige, at hele engleverden, det er den mere feminine verden. Det er der, hvor du udvikler de feminine egenskaber, de kreative egenskaber. Og det er der, hvor man kan arbejde med vibration. I engleverdenen arbejder man med vibration frem for form. I menneskeverdenen arbejder du med form og civilisation. Du opbygger civilisationen. Du skaber formen i civilisationen. Og det betyder også formen i at kunne opbygge et møde. Så gør vi sådan, og fra der til der laver vi det, og der til det laver vi det, og der til det laver vi det. For eksempel Asger, når han planlægger, kan I se, så taler jeg om det, og det, og det, og det, og inde i hans hoved, så ved han, hvor mange minutter han skal tale om det og det. Og så holder vi pause, og så videre, og så videre. Når jeg skal sige noget, så ved jeg ikke engang, hvad jeg ved. Så hvis jeg skal lave sådan en kursus, jamen ved jeg egentlig nok om det? Siger Asger, du ved da meget om det. Jamen, hvordan skal jeg gribe det andet? Hvornår skal jeg fortælle om hvad? Og så begynder han at skrive op for mig. Du ved noget om det, og du fortæller om det, og der siger du 3 kvarter, der tager du en time, og der tager du sådan og sådan og sådan. Og så når han har lavet mit skema, så kan jeg fylde det ud. Englemennesker fylder ud. Menneskelinjen, de skaber skemaet, de skaber rammerne. Strukturen. Men englemennesker, hvis vi ikke havde englemennesker på jorden, så ville det blive meget, meget kedeligt. Så ville alting ville blive korrekt. Men der vil ikke være så meget hjerte i det, fordi englene kommer og giver hjerte, og der vil heller ikke være så meget liv i det. Det vil blive som et kontorlandskab, hvor alt var elegant, men der var ikke noget liv i det. Englemenneskerne kommer og skaber indre liv i tingene. Hvad gør devaerne så? Devaerne er meget tit kunstnerne på jorden. Devaerne, det er også dem, der sådan bryder grænserne, dem, der kan være lidt skøre og lidt, rent udsagt, åndssvage, ikke? Sådan lidt entertainer og så videre. Altså virkelig kan gøre noget på tværs, gå med noget tøj, eller fjer i hatten, eller noget, som er, hvor vi andre siger, what? Altså, så vi vågner op og bliver nærværende. Det kan deværende meget tit gøre. Så det er mennesker. Altså deva-mennesker, ikke, når de inkarnerer som mennesker. Og så arbejder de altså, som jeg siger før, med vibration. Og hvad er vibration? Ja, det kan vi egentlig ikke mærke. Menneskene kan ikke så nemt mærke vibration. Men englene kan mærke vibration. De kan mærke, når de kommer ind i et rum. Nå, de her to, de har lige været op og skændes. Her er lidt ubehageligt. Nå, her, hvor er dejlig kærlighed. Hvor er dejligt. Og her er fred. Her er en fredsvibration. Og her er en energisk vibration. Her kan jeg måske ikke være, fordi der er for meget stress på her. De kan mærke vibration. Almindelige mennesker kan ikke mærke vibration. Men det kan. Det er hvad englene. Og hvad er vibration? Jamen, vores øjne ser det som farver, og vores ører hører det som toner. Og så kan I næsten regne ud, hvad de er gode til, det er engle. De er som regel gode til at synge. De er kreative, de elsker noget med farver og form, og måske også ballet. Mange deva-mennesker går ind i balletten. Deva-engle-mennesker. Eller måske særligt devaerne. Ballet, og de har heller ikke fået så meget lidelse, så de har ikke så meget sådan fedt, de skal slæve rundt på, sådan når de skal hoppe og lave pirouetter og så
videre. Ikke? Så de skaber deres egen verden på scenen og bag scenen, hvor de måske egentlig ikke behøver at være så sociale. Fordi de har ikke forstået alle de der uskrevne regler, der er mellem mennesker. De kan godt mærke, når man kommer til en fest, og værtinde siger, hey, goddag, det var jo nok dejligt, du kom. Og så kan de godt mærke, hun ønsker, så videre. Hun mener det ikke, eller han mener det ikke. De kan godt mærke vibration, de kan mærke det, og så bliver de forvirret. Hvordan kan det være? De behøver ikke at sige, at det er dejligt, man kommer. De kan bare sige goddag og velkommen. Ikke? Altså, de kan ikke finde ud af det der, at man kan være to på én gang. Det går en lang tid, før de finder ud af det. Engle kan ikke forstå sådan noget som krig. Engle kan slet ikke fatte, hvordan man kan finde på at slå hinanden ihjel. Det er for engle er det sindssygt. Man er sindssyg i hovedet, hvis man går i krig. Man er ikke rigtig klog, altså. Engle bevarer liv. Engle gør alt. De kan ikke, som børn, englebørn, de slæver sårede dyr med hjem og reparerer på dem og passer dem og plejer dem osv., indtil de kan klare sig selv igen. Englemennesker, de arbejder altid med mennesker eller med dyr. Altså, de har hjerte for andre mennesker. Menneskelinjen, de kan arbejde med teknik, og de kan bygge vores fantastiske broer og sluser og højhuse og computer og vores, alt det teknologiske, vores lille, mobiltelefon, ikke? Der kan I bare se, det er også en af de ting, engle ikke så godt kan. De kan ikke altid huske. De kan ikke huske navne. De kan huske vibration. De kan ikke finde ud af kort. Og de kan ikke finde vej. Jo, de kan, hvis de kan se sig ud af det, eller de kan mærke stemninger. Vi kan samtidig, Asger han kan grine af mig, fordi så kan vi køre på Fyn, eller så kan vi køre på Sjælland, og så kan jeg tro, jeg er det ene eller det andet sted, hvis jeg ikke sådan lige har tænkt lidt over det. Fordi det er den samme stemning, og det samme ligesom eventyragtige vej, hvor vejen går på her, som den er der. Og så kan jeg få associationer. De tænker også ved hjælp af associationer. Menneskelinjen, de tænker ved hjælp af logik. Det fører til det, der fører til det. Men englemennesker, de har sådan, nu så jeg lige det der træ. Jamen det træ, det minder lidt om sådan og sådan, og så kører de videre. Nu er Asger blevet god til at følge mig. Men nogle gange så siger han, når vi sådan kører i bil sammen, hvor er du henne? Er du der, eller er du der? Hvad er det, du snakker om? Og så når jeg nogle gange forklarer, hvordan jeg så lige det på vejen, og så kom jeg til at tænke på den, og så på det, og så sådan og sådan og sådan. Og så stiller jeg ham et spørgsmål, og så siger han, hvordan kan du komme på det nu? Vi har lige snakket om det andet der, ikke? Men efterhånden så lærer man, vi kommer også ned på jorden for at lære det, som man kan lære i menneskelinjen, så vi lærer også at blive logiske, og det fører til det og så videre, ikke? Det er sådan noget af det, vi skal lære. Men at finde vej efter et kort, lige præcis i dag, der skulle vi hjælpe min søn med at få noget køjeseng hjem fra IKEA ind til København og så videre. Og jeg kunne simpelthen ikke forstå, hvordan han kan finde ud af det. Så sidder jeg med et kort, jeg slår op på kortet, og så kigger han. Og så for det første, så kunne jeg slet ikke finde ud af, at vi kom den anden vej fra. Altså for mig er det lige meget, om man vinder den ene vej eller den anden vej, ikke? Og så kunne han, samtidig med at han kører bil, så kan han lige øje ned, og så kan han finde ud af, og så kan han huske det. Og så kan han kunne hjælpe mig at finde rundt der i alle de der veje, man skal, og så videre. Hvor jeg kigger på kortet, og så kan jeg se, at jeg skal bare køre lige ud. Og så er det måske fjerde vej på højre hånd. Og så kører jeg lige ud, og så kan jeg se, nu kender jeg overhovedet ikke noget her. Og så viser det sig, at vejen den har gået sådan, den der ser ud på kortet, som om den går lige ud. Så drejer den sådan en lille smule, og så er der noget, der går lige ud der. Jeg kører jo lige ud, ikke? Fordi på kortet, der er den bred, og så kan man sagtens se, at det er den brede vej, man skal følge. Men når man kører der, så ser de lige brede ud, og så videre. Altså, det er enormt svært. Jeg tror ikke, man kan forstå hinanden, før man... Det er ligesom om, at dem fra menneskelinjen, de har et kompas inde i hovedet. Og et kort i hovedet. Og vi kan ikke lige meget, hvor meget vi prøver at huske det der kort, så kan vi ikke finde ud af det, fordi kortet er én ting. Og når man så ser det rigtige, jamen, så er der alt muligt, der forvirrer og så videre. Jeg ved ikke, kan I genkende det? Ja. Så kan vi bare ikke finde ud af at finde vej. Altså. En af gangene, der havde Asger tegnet, så kørte der fra den vej til den vej til den vej. Og så har han skrevet vejnavnene på. Og så kom jeg kørende, og så var der vejarbejde, og så skulle jeg udenom. Og så vidste jeg jo ikke, hvor jeg var. Hvor søren var jeg henne nu, når jeg kom tilbage, eller var jeg kommet tilbage, og så videre, ikke? Så må det jo godt, man har en mobil, så kan man ringe. Og jeg kan godt sige, at den der lille tv, man kan få ind i bilen, der kan sige derfra og dertil, det er en stor hjælp. Jeg havde en, der kom til clairvoyance, hun havde sådan en konsekvens, for hun var altså rigtig, hun var endnu dummere, end jeg var til at finde vej.
Hun kunne slet ikke, bare hun havde drejet 2 gange, så var hun fuldstændig, så kunne hun slet ikke finde ud af noget. Så hun havde sådan en altid. Hvad hedder den? En GPS, ja. Jeg skal lige se, om der er flere ting, jeg ikke kan huske. Kan du huske? Er der flere ting, vi lige skal sige? Det tager 5 timer. Altså jeg kan sige, at vi har lavet et kursus, og det her, det tager, vi kan tale om det her 2 dage, så det er sådan lige en smagsprøve, ikke? Men I kan måske genkende nogle af de der ting, ikke? Det er, at englemennesker meget ofte arbejder med vibration, og det vil sige, at ret mange af dem, der healer med hjertet, er englemennesker. Så tager jeg den sidste type, lysplaneter. Dermed mener jeg, de, der nu er inkarneret som mennesker, som kommer fra planeter, hvor de ikke er fysiske. Og vi kender faktisk fra teosofien og også fra Bailey, at der er temmelig mange planeter, der ikke er fysiske. Alice Bailey, Dwalkul, hævder for eksempel, der er 115 planeter i vores solsystem. Og hvad er alle dem, der ikke er blandt de 9 fysiske? Jamen, de er så eteriske som det tungeste, eller astrale, lavere mentale eller højere mentale. Og det er et eksempel på, der er masser af planeter, som ikke er fysiske. Og på disse planeter er der også liv. Og hvis jeg har et menneske tilbage, som oplever sig fra sådan en planet, så plejer de at beskrive som om, på den planet, der er der bjerge, og der er søer, og der er dale, og der er en dejlig natur, og det er let i vibrationen. Og der er harmoni, der er glæde, måske en eller anden grad af kærlighed. Jeg kan huske en af dem, hun var først sådan meget imponeret over det. Og så efter måske 5 minutter, hvor hun beskriver, hvordan den her er, så siger hun, hov, der er en ting, jeg savner. Og det er, vi er glade, vi er også venlige, men vi er faktisk ikke rigtig kærlige. Altså, vi er ikke varmt kærlige. Vi er sådan høflige, og vi har ikke nogen negative tanker om hinanden. Men den varme, som hjertet har på jorden, den har vi ikke. Så det ender faktisk med, at hun opdager, at jorden har en kvalitet, som hendes planet ikke havde. Hendes hjemmeplanet, kan man kalde det. Wow. Og den planet, det er varme. Altså varme i hjertet. Ja, nej, den kvalitet, det er varme i hjertet, og det er virkelig så en begyndende Kristuskvalitet, som hun kan genkende, vi har her. Hendes historie var, at de var sådan en ung gruppe, som efterhånden synes det var lidt for kedeligt. Fordi hvis man er på sådan en planet, hvor alle er gode og rare og søde, så er det ligesom spejdere, der altid skal gøre det rigtige. Og nu havde de ikke lyst til at gøre det rigtige længere. Så de begyndte sådan at gøre noget forkert. Og det stod på gennem længere tid. Og så bliver de kaldt ind for et råd, der siger, hvor de får at vide, det er egentlig helt okay, at I ikke vil rette jer ind efter, hvordan vi arbejder, hvordan vi lever efter de guddommelige love her. Men det er bare ikke okay på vores planet. Fordi vores planet har den kvalitet eller den udvikling, at vi skal overholde de guddommelige love. Men vi har fundet en planet til jer, hvor man ikke behøver at overholde de guddommelige love. Og det er jo så jorden. Og så får hun simpelthen at vide, du skal have 32 inkarnationer på jorden. Og hun ser, da hun kommer til jorden, så ser hun simpelthen hele planen med de 32 liv. Derhen og derhen og derhen og derhen, og lige nu er hun i slutningen af det. Hvad siger du? Ja, hun vil komme til at ryge tilbage, ja. Ja, det var i hvert fald planen. Så kan det godt være, at hun kommer tilbage igen og siger, nej, det er faktisk for kedeligt her. Har jeg ikke noget andet? Jeg tror ikke, hun gider at gå Kristusvejen. Jeg tror bare, hun vil lige prøve det her og sige, det var ikke så morsomt alligevel. Jeg vil gerne overholde det guddommelige love, men måske have lidt flere udfordringer end på den planet. Når folk oplever fra sådan en lysplanet, så kan man godt blive i tvivl om, er den fysisk eller den ikke fysisk? Og det afklarer jeg næsten altid ved at spørge. Hvis du skal fra et sted til et andet, hvordan bevæger du dig? Og hvis det går eller tager et transportmiddel, så er den fysisk. Men når det er lysplaneter, så er svaret. Enten så går jeg, hvor jeg ligesom næsten svævegår, eller jeg beslutter mig til at være et sted, så er jeg der. Og det vil sige, hvis det er det sidste, og så er den helt tydeligt relativt højt vibrerende og ikke fysisk. Hvis det svævegår, så er den sandsynligvis tæt på det fysiske, men ikke helt fysisk. Og
så kan man nogle gange være i tvivl, er det en deva-engelverden, eller er det en form for menneskeverden, lysplanet? Og hvis de har ligesom en form for vingestruktur i deres aura, så er det en deva-engelverden. Hvis de ligner mennesker, sådan grundlæggende 7 chakraer og så videre, så er det en lysplanet. Men i nogle af lysplaneterne, der ligner de ikke mennesker, bortset fra chakrasystemet. Eller de kan have 12 chakraer i stedet for 7 chakraer. For nogle af dem, de siger simpelthen, hvis jeg spørger, hvordan ser du ud? Så siger du, det kommer an på, hvordan jeg beslutter mig til at se ud. Og det vil sige, så ændrer jeg bare bevidsthed, og så ændrer mit udseende. Og der kommer vi til det, der er mest karakteristisk for dem, der kommer fra de der lysplaneter, som ikke er fysiske. At de arbejder meget med den skabende, kreative intelligens. De træner meget i, jeg kan skabe med mine tanker. Hvis jeg ønsker det, så skaber jeg det. Og mange af de bøger, jeg lige vil sige, der er amerikanske bøger, New Age bøger, som handler meget om positiv tænkning, skab med dine tanker, der hævder jeg, at de kommer fra lysplaneter. Det er mennesker, som er vant til, at de kan skabe så nemt som ingenting. En af dem, en amerikaner, jeg stødte på i nord for San Francisco, hun har lige skrevet en bog, der handlede om, hold dig evig ung. Og jeg læste lidt i bogen, og den handlede stort set om, du kan selv bestemme, hvor gammel du vil være. Hvis du vil være 700 år, så bliver du 700 år. Fordi det er dine tanker, der, må man sige, det er dine tanker om, at du kan dø, der gør, at kroppen bliver gammel. Hvis du indkoder dine tanker om, at jeg kan ikke dø, og min krop, den er evig ung, så kan den være evig ung. Og så var problemet med, hun lånte mig en læge, og så har jeg den et par dage, og så møder jeg hende igen, hvor hun skal have den tilbage, og så viser sig, i slutningen der er et billede af hende, og så kigger jeg på billedet, og jeg kigger på hende, og hun er 10 år ældre end billedet. Og så er jeg godt klar over, at den bog holder ikke. Og hvorfor holder den ikke? Fordi hun er vant til fra sin æteriske planet, at tanker skaber, og tanker kan regenerere kroppen så let som ingenting. Men vores planet, jorden, er en tung planet. Den er meget konkret fysisk, og der er hendes tankekraft simpelthen ikke stærk nok. Eller en af dem, som jeg kender, som helt tydeligt er fra den type udvikling, hun er blandt andet en healer, og når hun healer, så kan man finde på at jeg går ind, zoomer ind på kræftknuden, nu kan jeg se den helt ned på celleniveauet, og på molekyleniveauet, og DNA-niveauet. Nu ændrer jeg din DNA, og kræften er væk. Så hun manipulerer lige sådan, som hun er vant til fra sin lysplanet, og så er kræften væk. Og den person, jeg her tænker på, hun tror så på det, og kommer opdager 3 uger efter, at kræften er altså ikke væk. Så vender hun jo tilbage til superhealeren, der siger, at det er fordi, du ikke kan holde det i dine tanker. Hvis du virkelig troede på det, og holdt visionen, at den er væk, så vil den være væk. Og det stakkels menneske kunne så ikke holde sin vision, og så videre, så videre. Men min holdning er, at det er ikke hende med kræft, der tog fejl, og ikke var stærk nok i troen, fordi hun var stærk i troen, hun troede, den var væk. Men det er healeren, der tager fejl. Healeren tror, at hun kan ændre de fysiske DNA'er, ligesom hun vil være i stand til at ændre æteriske DNA'er. Men vores fysiske stof her på jorden er meget trægt, er meget tungt. Og den gruppe mennesker, som vi snakker om her, de har ikke vendt sig til, hvor meget kraft det egentlig kræver for at ændre det fysiske stof. Men det, der er spændende med dem, der kommer fra lysplaneter, det er, at de er som regel meget kreative, de er meget driftige, de er meget glade, de er meget selvsikre, og så har de sådan en magisk holdning til livet. Det er bare sådan og sådan. Se, er der noget, du vil lave om, så er det lavet om. Og så er de glade igen. Så de er vant til sådan det her lidt brusende form for liv. Og så vi andre, som har været her længe, vi går sådan med korset i os. Og hvis man skal ændre sig, så skal man gå på kurser i 3 år og kæmpe med de gamle programmer osv. Men den type der kommer fra lysplaneterne, de er jo slet ikke vant til alt det tunge. Så det er bare sådan. Tænk positivt, så går alt i orden, og så er glad for livet. Og så kan det ikke forstå, at andre ikke bare kan gøre det samme. Det jeg vil slutte med dem, det er, jeg er sådan lidt på sporet af, at udvikling på ikke-fysiske planeter måske er den hyppigste udviklingsform overhovedet i universet. Vi er meget menneskecentreret i vores udviklingsforståelse her på planeten.
Nu begynder vi at opdage, at der er mange andre måder at udvikle sig på. Vi kender, at det er engle udviklingslinjer. Men som jeg plejer at sige til dem, der snakker om det, at DV-engleverden er jo mangfoldig. Der er lige så stor forskel på de forskellige typer DV-engle, som der er i dyreriget her på jorden. På det kursus, vi har om englemennesker, der starter simpelthen kurset op med at beskrive 11 typer DV-englemennesker. Fordi selvom der er nogle fællestræk, som Vonne siger, så er der også mange meget store forskelle. Så det er en af måderne, hvor vi opdager en mangfoldighed. Det, jeg synes bliver mest spændende, det er, når vi begynder at opdage meget mere om de udviklingsbaner, der er på ikke-fysiske planeter. Fordi så får vi sådan virkelig øjnene op for, hvor træge og tunge vi er. Men også, hvor mange boliger der er i guddommens verden. Hvor mange udviklingslinjer der er. Hvor mange muligheder der er for udvikling. Og det fører mig så ind i sådan hele grundprincippet, som jeg tror vil komme igennem i det nye spirituelle verdensbillede. Det er at se, hvordan dybest set så er det guddommen, der folder sig ud og bliver til en mangfoldighed af spiraler. Og disse spiraler, de går ind og ud i hinanden og skaber alle mulige typer universer, typer udviklingsbaner og typer væsener. Så vi skal ligesom gå fra at være menneskecentreret til at kunne se, at vi er en del af alle disse mange udviklingsbaner og spiraler, og nogle af os kender til nogle af de andre, før vi blev menneske. Og nu begynder vi som menneskehed også at kommunikere med mange af dem, der kommer fra andre baner. Og bare for lige at slutte den der, sad lige med Kim Petersen for et par dage siden og snakkede om Sanat Kumara. Det viser sig, at Sanat Kumara, jordens indre konge, som egentlig er et ideal for alle mennesker, han har aldrig været menneske før. Han kommer fra en planet, hvor der ikke er fysisk. Han har ikke prøvet at være fysisk før. Så det er bare et eksempel på, hvor tæt det er på. At selv lederen af vores menneskehed har faktisk ikke været fysisk. Og det står i billedbøgerne. Så vi begynder sådan at få øjnene op for alle andre måder at udvikle sig på. Og så må vi se, hvor meget der bliver afsløret 2025 eller videre. Men i hvert fald, vi begynder at skulle vende os til en meget mere mangfoldig måde, en meget mere varieret måde at tænke udvikling på, end vi har gjort indtil nu. Ja, tak for i aften.